Goddag. Mine damer og herrer, velkommen til Hobbit Podcast. Jo. Og det er glade Jakob, ham der. Hej. Han er jo producer, man. Han stiller nogle gange nogle spørgsmål. Han er mega glad. Han er glad. Det er meget løb op til, at jeg har fundet ud af. Det er et lortet brain. Ja, ja. Så du faktisk... Jeg får tit den der... Du er faktisk det modsatte. Der er ikke så meget glad over dig. Ej, ja. Altså, og så bliver du endnu mere sur. Ja, og så passer det slet ikke. Jeg tror bare, jeg har det, man kalder resting bitch face. Ja. Altså sådan... Eller bare et resting face. Ja. Sådan. Er den her mikrofon... Altså, hvordan det er en god lydmæssigt, mikrofon. Det er en fed mikrofon. Jeg men plejer spørgsmål. Cirka sådan en knytnæve fra munden. Og så, hvis du læner dig tilbage og frem, tager du den jo bare med... Hvad hedder det? Ja, det har jeg set. Det skal man gøre jo. Det er sejt. Nå, du faster. Jeg er begyndt at faste. Ja. Ser man det? Jepper. Det kan man ikke se. Jeg troede, du var rapstjerne. Ja, men nu jeg er faststjerne. Okay. Hvad hedder det? Men det er på grund af, at jeg har fandme haft nogle problemer, ikke? Okay, fortæl mig om det. Hvad hedder det? Og det... Nej. Jo. Hvor starter vi? Okay. Vi starter der, hvor vi siger, at jeg faster. Og det gør jeg, fordi jeg godt kunne tænke mig at være... lidt mere, du ved, ikke så lidt mere føle mig lidt mere frisk og og så har jeg haft mange rygproblemer igennem hele mit liv. Ja. Og hvis man har rygproblemer, så er det en god idé at træne. Ja. Men man det er svært at træne, når man render rundt og bare, du ved, er lidt og sådan, ikke? Og så tænker jeg, så kunne jeg også godt tænke mig at at finde en lynhurtig måde at komme i form på. Det findes ikke. Nå. Men så fasting, det er lidt det, der kommer tættest på. Ja, det er fedt, fordi jeg faster også. Jeg spiser ikke morgenmad. Det er det, vi snakker om med, at det. Morgenmad, ikke? Altså, hvor grænsen til jeg er fasting? Jeg har da aldrig nogensinde vågnet og har tænkt, kæft, jeg er sulten. Nej, det har jeg heller ikke. Altså, og så, men det er jo sygt at spise morgenmad. Ved du, hvem der sagde, at det var dagens vigtigste... Mor. Ja, ud over mor. Far. Nej, ja. Kellogg's. Ja. Fuck ja. Det var det. Det har jeg fået at vide. Det er jo løgn. Det var bare for at få os til at købe nogle fucking... sukkerkiks, eller hvad det hedder. Ja. Så hvad hedder det? Så faster fra... Jeg spiser ikke morgenmad inden... jeg spiser ikke mad inden kl. 12. Mm-hmm. Og så spiser jeg heller ikke efter kl. 6. Mm. Det er simpelthen... selvfølgelig... Det er det, jeg skal, ikke? Du har... 8 timer til at spise i. Og så 16, og så 16 til... Virkeligheden er så selvfølgelig, at jeg selvfølgelig spiser efter sex, ikke? Og, okay, så du gør det. Nej. Men det er en fed ting. Jeg gad godt. Ja. Det er meget sejt. Det hjælper lidt, det med morgenmaden, så lige... Du ved, hjælper det ikke at spise? Drikker du kaffe? Drikker meget kaffe. Okay. Jamen, jeg har engang fået at vide af min læge. Det er en læge, der har sat mig på det her. Det er det. Nå, er det det? Mm. Min læge siger, at spise morgenmad, eller også, fordi det er min psykolog. Ja. Prøv lige at vente. Det var psykologen, der sagde, fordi jeg... Altså, hold kæft, man. Op og ned med det. Jo. Så sagde han, hvad gør du sådan om morgenen, Daniel? Så vågner jeg lidt for sent, så har jeg stress, drikker kaffe, og så sætter jeg mig i min bil og kører og drikker mere kaffe. Mm. Kommer for sent der, hvor jeg skal være, og så drikker jeg kaffe igen. Ja. Og så når klokken er 2, så spiser jeg en banan. Jamen det er jo faste. Det er jo også, jeg prøvede at starte på det der fasting i en periode, hvor min hjerne den var også okay. Ikke? Meget. Og der var der sådan lidt, okay, er det en god idé at rende rundt og sådan føle sult nu, samtidig med at gå rundt og stresse over alle mulige andre ting. Sådan, så det var, der synes jeg ikke, der skal man måske passe lidt på den der ting. Ja. Men nu synes jeg, jeg får sådan lidt kan godt få sådan en lille kick af, altså, det er jo ikke fordi man, jeg er ved at dø af sult, men tidligere der var der sådan noget med, når man så snart man lige føler sådan, at jeg skal have noget at spise, så hvad hedder det, så var man, du ved, ved at blive... sindssygt, ikke? Jo. Altså, skal man noget fucking med? Ja. Men det er svært at snakke om fasting, når man ikke er sådan helt slim. Jeg synes, du virker slim. Jeg synes, du virker tak. Rimelig fitness. Tak. Jeg står der og kommer ind ad døren før, ikke? Ja. Du kommer ind. Du træder ind på hotellet. Du, altså, det ser sejt ud, når du kommer. Er det rigtigt? Ja. Fuck, det er så vigtigt. Men jeg har også fået en ny jakke. Det kan også være jakken. Ja. Og jeg jeg synes, hele det, der kom, det er så sejt ud. Ja, det er fordi, jeg købte en ny jakke, tror jeg. Hvad for en? En fra hende som Maurits. Jeg elsker jo hendes Marius. Ja, den her strikvest. Ja. Dansk Røde Kors. Det koster 350 kroner, mand. Det kommer der bare en rapstjerne. 75. Hvordan går det med at være rapstjerne? Det går faktisk rigtig dårligt. Ej. Ej, det går sgu godt nok. Altså, du er da den bedste rapstjerne, jeg kender. Hvordan definerer vi en rapstjerne? Ja, hvordan gør man det? Du kan rappe. Ja, og man... Stjerne. Men så er man bare en stjerne. Ja. Jeg synes jo, altså, jeg synes, du er en rapstjerne.
Men jeg kan også godt... Jeg tror også, det var forkert, fordi stjernen, du ved, den er svær at lige... altså, ja. Hvad skal vi med det? Ja, hvad er det? Ja. Findes stjerner overhovedet? Ja. Det er der ingen, der ved. Nej, men altså, det går sgu meget godt med musikken, kan man sige. Okay. Altså, at jeg har jo brugt... ja, det er jo en lang historie, jeg ved nærmest ikke, hvor jeg man på den. Skal starte. Jamen, det, vi kan godt starte, fordi at, jeg ved jo godt, hvem du er. Vi har mødt hinanden før til nogle arrangementer, nogle fester. Jeg tror sidst, vi snakkede sammen til Birgits Føllestival. Føllestival, ja. Yes. Der er du jo den bedste optræden. Tak. På den weekend. Thanks. Altså, folk kender det. Det er sgu op til taget. Det hele kører. Ja. Var det Hampenberg, der var med? Morten? Ja, Morten Hampenberg var med der. Ja, som... Dit show er fucking sindssygt fedt. Tak. Virkelig. Om alle er glade og på og kender det. Så jeg forstår jo ikke, at altså, nu er verden også lort nu. Ja, ja. Så det er klart. Men det kan jeg ikke forstå, at folk ikke vil have ud og alt det der. Men det er jo klart, når man måske ikke er så aktuel. Ja, det der min plan, den var ligesom at få... Altså, det starter jo egentlig helt med faktisk, efter alle de her opture med de her numre, ja. Som der er kommet ud igennem tiden, at jeg ligesom fanger den der... Hvad så nu? Hvorfor... nu skal jeg levere noget igen, og nu kommer presset. Ja. Ikke? Den obligatoriske, som alle kender i alle brancher, og du ved ikke... Ja. Og så er det så et spørgsmål om, hvordan man rykker, hvor man rykker sig derfra, ikke? Altså, og mange, jeg kender mange, der går og tænker, nu fuck det, nu gør jeg noget andet. Og så er der dem, der som en af dem, som jeg er, med at jeg kan ikke vælge andet end det her. Jeg har selvfølgelig lavet en masse skuespil og trænet det ved siden af, hvilket er hvad hedder det, inden for samme kreative kategori på en eller anden måde, ikke? Jo. Men altså, hvor man ud, hvad hedder sådan noget? Performance. Ja, performer. Ja. På, Men jeg prøvede mange gange ligesom at flygte fra det, ikke? Okay. Altså flygte fra, det gør mig ikke glad det her, og så hvordan, det skal jeg bare væk fra. Men så er der et eller andet, hvordan, ikke? Og så var jeg nødt til ligesom at finde ud af, hvordan bliver det her sjovt igen? Og i den periode, der har jeg jo heller ikke udgivet så meget, og været så meget, hvad hedder det, ude og sådan noget, ikke? Og så er det jo ligesom klart, at der så heller ikke, man bliver ret hurtigt, nogen jobs. Man bliver ret hurtigt glemt, hvis man kan sige det på den måde. Ja. Altså nu, jeg kunne godt lidt relatere til det på nogle punkter, at hvis du ikke, altså du skal holde dig selv i live hele tiden, og fucking være aktuel i et eller andet, for ellers så bliver du altså bare glemt, for der er mange derude. Ja. Men jeg gad en, nu springer jeg i det. Ja. Ufo i Jepper. Ja. Det er der, det starter. Ja. Det starter i Svendborg. Det starter i Svendborg. 13 år gammel var jeg. Er det der, hvor der er det der klip fra, hvor du bare gerne vil være rapstjerne? Det er faktisk omkring den alder, tror jeg. Ja. Jeg tror, jeg er 14 der. Drømmeklip. Ja. Som er kommet op igen inde på din... Var det TikTok, jeg så det på? Ja, jeg har lagt det på Instagram og TikTok Instagram. Og de der. Ja. For jeg fandt det fra nogle gamle videoer. Jeg kan bare gerne være rapstar. Hvad skal du være, når du står? Jeg skal være rapstar-stjerne. Ja. Og jeg laver også lidt sjov der. Allerede med fynsk accent. Ja. Altså, ja, for du er sjov. Det er det. Jeg er fandme... Fucking sjov. Nej, det faldt helt til jorden. Prøv at se det her. Ja, præcis. Sjovt. Ja. Nej, men jeg prøver at have lidt griner, men apropos det der TikTok der, det synes jeg er sjovt. Altså, ja, fordi du er Instagram, der er det sådan, du ved, med vi skal lave nogle pæne billeder, og nu kommer den næste ud og sådan noget. Og, der, og så min hjerne tænker bare, hvad synes de om det, folk om det her, jeg lægger ud lige nu? Ikke? Det er som om det er væk på TikTok. Fedt. Altså så kan man så sige, så ligger der måske alt muligt lort, men det er som om nu laver lige lidt griner, og det har haft det meget sjovt med. Jamen jeg føler dig, det er sjovt. Ja. Føler jeg ikke dig? Jo, tror jeg. Det ved jeg ikke. Men det, jeg kan ikke så godt finde ud af det endnu. Men de der algoritmer, man kan ikke nogen gange så ser man nogen og siger, jeg kan heller ikke regne ud. Altså jeg er også, jeg prøver at passe på. Du har også været meget syg. Social media. Det. Ja. Sådan en gang som en joke. Nej, men fucking hvad? Er det noget du har snakket om her i podcasten eller? Ja, det startede. Min podcast startede lidt med krisen. Ja. Hvor jeg skulle. Jeg tror at jeg brugte et par år på, måske ligesom dig, og tænke, okay, hvad laver jeg? Ja. Skal jeg bare stå og råbe ind i Instagram og inde på internettet og hold kæft det her? Ja. Det er fedt. Ja. Og samtidig med at man bare bliver ældre. Og har svært ved at fastholde publikum, fordi mine følgere blev også ældre, og havde ikke tid til at sidde og se sjove videoer på nettet mere og sådan noget. Ja. Så jeg har haft kæmpe krise, stadigvæk, tror jeg. Ja. Og nu kan jeg godt lide at lave det her. Ja. Det synes jeg er sjovt, men jeg har stadigvæk ikke helt rent ud. Men det er jo også en måde at, på en eller anden måde at... Det her, det er jo genialt, fordi at man bearbejder det samtidig med, ikke? Jo.
Også, du ved, ja, og lave, har et eller andet frirum til at ligesom sige whatever, ja, du ved. Præcis. Og man ved, der er nogen, der kan måske lære noget af det, og der er nogen, der kan få en griner ud af det, eller ja, whatever, og begge ting er fedt, ikke? Præcis. Altså. Det er også det, jeg føler, at den feedback, der kommer, det er sådan, okay, sygt, sådan har jeg det også. Ja. Eller ja, kan relatere til nogle ting. Men vi skal snakke om krisen på et tidspunkt. Men først, Uffe og Jeppe, kæmpe ja, succes, vil jeg våge at påstå. Det kan jeg da huske, at I var der over det hele. Det er sjovt, fordi... Og I var i chartet, og... Ja, men jo, fordi at jeg kan sagtens huske det og sådan noget, men jeg har altid haft sådan en følelse af, at det aldrig nåede helt det, okay, som det skulle. Hvorfor? Jamen, det er jo et godt spørgsmål, fordi at jeg har... Har I begge to sådan? Hvad? Har I de begge to sådan? Det tror jeg på tid... Altså, vi troede, vi havde aldrig sådan et fast publikum på den måde, men vi var ude at spille, og der var folk og sådan noget, men vi var sådan lidt... Det ene og så det andet, og så var der nogle forskellige... Altså, der var ikke sådan den der... Vi har aldrig sådan ramt sådan det der kernepublikum, der så kom nej. Og så vores altså, koncerter ligesom bygget op, ligesom nej, på den måde Suspekt, de byggede jo op på den måde allerede for den gang, ikke? Hvor jo, vi også hang ud med dem og havde helt den der kæmpe, du ved, fællesskab i, ja, ja, i hiphop ting, ikke? Jo. Men det var ligesom, at vi følte sådan, men så nåede vi at blive sådan lidt egoagtige inden, at vi sådan... Altså det var også forkert, fordi det var kæmpe... Altså, der skete nogle vilde ting, ikke? Altså, det må have været vildt at være i det. Det, jeg har arbejdet med også de sidste par år, det var også det der med at finde ud af at blive stolt af, altså at være stolt af, af de ting, man lavede, ikke? Fordi jeg havde det på et tidspunkt sådan med sådan, om fint nok, det var dengang, men hvad med nu-agtigt, ikke? Altså, når folk kom hen og sagde sådan, ah, fuck, op med hovedet, det var fedt. Ja. Så var jeg sådan, nå... Ja, men du har ikke hørt min nye single. Nej. Og, hvilket er en forkert indstilling, ikke? Fordi jeg blev nødt til ligesom at fatte, okay, det var fucking vildt, ikke? Altså. Jo. Og det kæft, man, op med håret. Ja. Hader du at snakke om det? Nej. Okay. Ikke nu, nemlig. Og det gjorde jeg heller ikke dengang, men der kunne jeg mærke en følelse, jeg fik af sådan, nå, okay, det er ligesom sådan, du... vi kan godt lide dig en gang. Vi kan godt lide det der. Ja, og det er den, man jeg bliver mødt med, og så kan du selv vælge, hvordan du reagerer på den, fordi nu når jeg møder den, så er jeg bare glad. Åh, fedt. Men den, på det tidspunkt, der var det ligesom en slags... Du er god nok en gang. Ja. Forstår du? Altså, kan du huske dengang, du var god? Ja. Og det er også sådan, det er svært at få sætte sig ind i for folk, ikke? Fordi folk er bare, det var fuck, der er hjemme. Altså, så på den måde, men det er jo ens egen... kæmpe store selvværd, yes, som bare går ind og fucker fuldstændig op. Jamen, jeg kan 100% relatere til det der, at fuck, hvor jeg har hadet følelsen af, at jeg prøver virkelig at blive taget seriøst. Jeg vil gerne være grineren stadigvæk. Men jeg møder bare stadigvæk, jeg havde jyden som Morgan og Cola. Ja. Det er det, de råber i mit ansigt, når de ser mig. Det er det. Det var, kæft, du var sjov en gang. Du var sjov, ikke? Du var fandme god en gang. Hvad laver du egentlig nu? Jamen, ikke rigtig noget, så. Altså, det er svært at finde ud af. Men det er også en... Jeg ved ikke, om det er en nedtur, du har været i gang med der. Jo, altså... Fordi det er Uffe og Jeppe, det er jo højt op. Altså... Det er egentlig bare det der med, at... at når man oplever en eller anden form for succes, som er stor, så alt andet bare ikke. Nej, ligesom, det bliver aldrig lige så fedt igen. Og så skal man selv finde ud af, hvad hedder det, altså, hvad det så betød, ikke? Altså, og det er så det, jeg har nørdet igennem med, altså på alle mulige måder, ikke? De sidste par år, finde ud af, hvad fanden det så er, ikke? For altså, den bedste ting, jeg fik at vide, det var den der med at når det ligesom, kørt helt vildt godt heroppe, ikke? Og der var gang ind, og der var hits, og alt var fedt. Succesagtigt, eller hvad man altså, og så når du helt hernede og bare ligger derhjemme og bare tænker ingen kan lide mig, alt er fucked. At der er lige langt mellem de to, ikke? Altså i forhold til hvem der er dig. Ja. Så du ved, så ligesom der er lige så er det sjovere heroppe end hernede, ikke? Men det er lige så langt væk fra ens kerne eller hvem man ligesom er på en eller anden måde, ikke? Og den har jeg brugt rigtig meget, ikke? Altså i forhold til at når man så oplever nogle succeser, at man selvfølgelig er glad, og det er en fed følelse, men igen er det bare en følelse også, som ligesom så snart man har stået og spillet foran et eller andet, og det har været vildt adrenalin, og det var det vildeste, det er jo kun lige når du går ud derfra, at man tænker, det gad jeg godt igen.
Ja. Og så kommer drug ting, ja, ikke? Ja, altså, ja. Det skal jeg bare igen og sådan noget, ikke? Og så er det bare virkelig, så har jeg virkelig skulle finde ud af, hvordan lærer jeg at kunne arbejde i alt den tid, der er ved siden af, uden at rende rundt og bare jagte de der følelser der, eller finde ud af, hvor man kan få noget, der minder om de følelser et andet sted, ikke? Altså, og det er jo skidesvært, fordi det er jo et drug. Det er altså, sygt fordi drug. Dem, der oplever den der en eller anden form for succes på den måde, ja, der, de ved, hvordan det føles, men ikke alle andre, vel? Altså, de kan ikke, du kan ikke... Og så, men så er det der med at ligesom... Også at finde ud af, hvad det egentlig vil sige at stå på en scene foran 40.000 mennesker og starte med at så sige, dengang der troede jeg, at det var jo mig, der ligesom de elsker, kommer jo op. Altså det kan godt være, det er også det, de sender ud af det der ligesom, men i virkeligheden er det en eller anden form for energi, altså som de har behov for at smide den her vej, ikke? Altså med min musik eller whatever, at det ligesom er, du er gud, og sådan, og så går de hjem, og så er der en anden, der er gud. Og, ja, du ved, det er rigtigt. Altså, så det er ligesom om, det er jo en fælles... Ja, det er sådan et øjeblik. Energiting, der ikke kun handler om, at jeg har lavet et eller andet fedt nummer, altså du ved, og så er det mig. Og så det der med at finde ud af, hvad ens ego, hvad det ligesom, ja, så jeg bedre kan balancere det der ego i forskellige situationer, jeg er i, ikke? Altså, og selvfølgelig være helt vildt glad for, at folk de kommer, men ikke stikke af, vel? Altså sådan, når det er, at det kører godt, altså at man bare tænker, fuck man, det er bare, altså sådan, så det er ligesom den... Efterhånden, det kan også være, fordi det har været så mange år, jeg har gjort det, men det der med at skulle... Nu skal man lige fokusere lige så meget på at varme ned eller komme ud af noget, når der har været noget, der var fedt. Ja. Så skal jeg lige bruge noget tid på også at finde ud af, hvordan kommer jeg ud af den her fede oplevelse, uden at jeg bare skal drikke bajer og feste, som jeg gjorde engang hele tiden. Ikke? Ikke fordi det har været et problem som sådan, men det der med at finde ud af... Hvis der er noget, der altid vil være der, hvilket jeg har lært nu, fordi det bliver ved med at komme tilbage, så bliver jeg nødt til at finde andre måder, hvordan jeg kan komme ned fra et show, og spille til et show for leden dag, hvor det var, fedt, og fest, og folk drikker, og så ud, og så i en bil hjem. Ja, det er det sygeste, det der. Og så skulle falde ned, og så tænker jeg, hvordan før i tiden faldt man ned ved, så festede man, kørte man bare videre, indtil man gik kold, og sådan noget. Og nu finder jeg, hvordan kan jeg sætte pris på det, der lige er sket, uden at føle, at jeg går glip af det, jeg lige har skabt. Ja. Det er meget, jeg blev så nødt til at stoppe med at drikke, fordi det var den, hver gang jeg havde optrådt, eller var med nogen ude at optræde, eller stod på en scene, eller skulle fylde et eller andet, noget et sted, og alt det der, som du siger, altså jeg kunne ikke, det skal da fejres, det er jo gået godt, eller også, altså det er jo altid noget, der skal fejres, om det er gået godt eller skidt, så kan man altid drikke, så jeg drak mig jo ligesom, dig, ned. Ja. Du skal ned op fra det her sted nu. Altså, det er fandme svært. Nu holder jeg altså nogle foredrag, eller har været ude og lave nogle små konferencierjobs, og ud at spille et par gange. Det er røvsygt at sætte sig ind i en bil og køre hjem. Ja. Stille. Og sådan, nå. Ja. Altså, jeg synes, altså... Det kører bare sådan, du ved, man er bare... Du er helt åben. Ja. Og så... Fedt, mand. Tak for i aften. Vi ses. Ja. Klik. Det er jo en fucking syret branche, vi er i. Det er jo røvsindssygt. Altså, jeg plejer at proppe alt muligt i hovedet og drikke mig ned. Og yes, mand, det her det er fedt. Og jeg synes jo, det var en succes også i langt hen ad vejen. Ja. Og så, selvom min karriere gik nedad, så fortsatte jeg med at fejre. Ja. Det går fedt. Det er fedt nok. Men hvorfor følte du, at det gik nedad? Altså, hvis jeg må spørge. Det er, fordi jeg tror, jeg havde... for mig var det... Jyden havde sin storhedstid, hvor jeg var ude at spille, jeg lavede nogle numre, var på klubtur, og så i røven af det, så fik jeg et job ved noget, der hed Splay, og så var jeg inde med Universal og fik et musikprogram, og så kom Malte, og så var der Gulddreng-tur, og så var en del af Guldholdet, så var der LOC-tur. Jeg synes, jeg var så vigtig. Eller du ved, jeg følte, jeg var god. Ja. Og jeg kunne ikke komme tilbage fra det der nu. Mm-hmm. Det var mit problem. Så, nå okay, nu stopper det. Så stopper de også med at ringe til mig. Ja. Okay. Og hvad er der nogen, der gider at lave noget? Kan I bruge mig til noget? Nej, det er fint nok. Okay. Ja. Og altså jeg har sgu ikke lært, hvordan man håndterer det. Nej. Og det var alle platforme. Det var både altså arbejdsrelationer. Folk stopper med at ringe. De ringer ikke længere fra P3 og spørger, om du gider at komme og lave interview. Mm. Der er ikke nogen, der gider at bruge dig i fjernsynet. Der er ikke nogen, der gider at booke dig, for de har brugt dig. Der er ikke så meget mere i det. Ja. Og nu har du lavet en sang, men det du laver nu er ikke lige så sjovt. Ja.
jeg blev bare ved med at holde, jeg levede som om, ja, som okay, at du skulle føle, du skulle opretholde et eller andet role, man. Der ligesom, ja, ja. Men du inde i din hoved, der var ligesom, hey, der er ikke her, det er lige, ja, nu, ja. Du ved, men hey, lad mig det. Jeg vil gerne, ja, stadigvæk, fordi jeg havde makset ud, så stod jeg heroppe på toppen et sted, eller, ja, ikke på toppen, men det var fedt. Ja. Og der ville jeg jo ikke ned fra. Men, ja, men jeg var på vej ned fra, men så var der en stor del af mig, der stod deroppe og sagde, ja, ja. Jeg går fucking ikke, ja, ned. Ja, ja, ja. Jeg bliver her. Ja. Og så giv mig noget, så jeg ikke kan mærke, at det går dårligt. Ja. Så jeg fuckede mig selv op i nogle år. Ja. Indtil jeg så i 19 var helt smadret og fuld og depressiv og stresset. Og, ja, og, altså mere eller mindre psykisk syg, vil jeg sige. Ja. Så ender jeg så med at ryge til Jylland der. Ja. Og nu har jeg brugt 2 år uden at drikke og uden at tage medicin. Ja. Og diverse, ja. Og det går bedre med hovedet. Men det er ret sjovt, at mange af følelserne er det samme, ja. Nu skal jeg bare være i det, mm-hmm. Altså, jeg kan jo stadig være sådan. Jeg synes, det er vildt sejt at lave det her med dig, ja. Det betyder rigtig meget for mig. Og jeg har svært ved at forstå, at det ikke betyder lige så meget for andre folk nogle gange. At det, jeg laver, som jeg synes er fedt, eller ja, ja, er sådan, ja, ja. Hvor sådan, kan I ikke se, at det er fedt, det, ja, her, ja. Kom nu lidt, ja. Eller du ved sådan, ja, ja, ja. Fordi det har jo, før har jeg jo fået mere respons på ting, ja, end nu. Jeg ved ikke, hvor jeg skulle hen med det. Men, nej, men det tror jeg også er et eller andet sted, et vigtigt driver at have, ja. Eller som man skal have. Altså, fordi det er også det, som jeg er i gang med at finde igen på en eller anden måde, og måske har nået et længere stykke end altså, fordi jeg har været i gang med det der, som du beskriver, hvornår, i lang tid. Ja, men hvornår gik det. Der er nogle ting, jeg skal huske at spørge dig om, fordi jeg synes, ja, også, din historie er vild, og jeg synes, den er fed, også fordi jeg kan huske dig fra, ja, fra lang tid siden. Og, ja, jeg har fulgt med jo, og jeg skal også spørge, hvor fanden er UFO henne? Altså, hvad sker der? Det er så griner, når folk, når fans, de sådan, eller folk, der har hørt vores musik, eller hvad man skal kalde dem, ja, ved jeg det, siger, altså, oh, fuck, man, det er fedt, får jeg en eller anden besked fra en, og så, altså, fuck, jeg var så fan af dig dengang, at, ja, jeg var lille. Og så kigger jeg på billedet, og så er det bare sådan, du, homie, du har gråt hår, ja, ja, ja. Da jeg var lille. Ja. What the fuck? Altså, ja, det går stærkt. Jeg ved ikke, om det er fordi, at jeg har. Altså, jeg synes da ikke, jeg. Nej, okay. Hvor gammel er du? 38. Jeg er 37. Jeg bliver 38, ja, den 27. februar. Hvornår peakede du? Altså, ja, nu siger jeg det med sådan nogle gåseøjne. Altså, ja, ikke hvornår vi brød igennem, men hvornår at jeg ligesom følte. Hvornår var du på toppen og tænkte. Men det er fandme også et svært spørgsmål, fordi, ja, at fordi så var der nogle ting der var på toppen, men så var, ja, der nogle andre ting, der var fucked, ikke? Du ved, ligesom nu. Jo. Ikke? Jeg har nogle ting, der er på toppen. Ja, okay. Men så skal det være på toppen. Altså, officielt. Det har kørt sådan med. Fordi 2000. Ah, det er fandme svært. Fordi skubsetaget, det kørte, ja, i 2010. Og lang tid frem, ikke? Yes. Og der var vi bare ude hver weekend at spille, ikke? Mm. Og det var bare på toppen og kø og alt noget. Var. Men jeg sad stadigvæk i turbussen og var sådan, fuck, jeg overvejer ikke at spille det her job. Blablabla. Ja, du men, ved, ikke? Men der var det ligesom, hey man, ikke? Og mm-hmm. man tænkte ikke på at betale husleje, fordi der var kommet nogle penge og sådan noget, ikke? Altså, mm. Og den gang med op med håret og UFO Jepper, som var i 2003 og 2006, der var sådan 2, ja, peaks der, ikke? Jo. Hvor hitsene kom ud. Og der var jeg også på toppen, og man var så ung, at jeg ikke sådan. Hvor gammel var I der så? Jeg kan ikke lige regne det ud. Jeg var 20, da vi der kom ud eller et eller andet med første nummer, og så var det ligesom til 25-27 og sådan noget, ikke? Altså, mm. Det er ligesom. Det er også vildt lang tid. Ja. Det er vildt lang tid, at du har fandtes. Eller du ved, ja, i forhold til, hvis du kigger på nogen. Ja. Jeg kender sgu mange venner, som jeg tror, jeg har været i gang i 7-8 år måske. Ja. Der er hun venner, der er 1 år. Uff. Men det er også det, der er for sygt. Det er jo, at mig og UFO, vi lavede musik sammen i 6 år, mm. inden vi udgav vores første nummer. Ja. Så vi startede. Det er jo en hel karriere så også. Så det er jo hele livet. Altså, ja, fra jeg var 13 år og begyndte at opdage rap, og, ja, og jeg spillede trommer altid, så jeg altid haft musik, som fra jeg var helt, altså nærmest, du ved, da jeg kom ud af maven, der, ja, var bare, du bombetrummer. Ja, fedt. Du ved, så det er helt. Og så 13 år, ikke, så startede UFO Jepper jo. Ja. Og så lavede vi musik en hel masse, og så først, hvor vi følte os dygtige nok, mm. og så udgav vi vores første nummer der, ikke? Ja. Efter 6 år. Ja. Hvad for en af de der peaks har været den? Det er bare, Jacob, han går lige at filme.
Ja. Så det kører. Det er glad, Jacob. Men det er fordi, at vi har jo alle det her kamera. Og det er noget med, at de skal... De skal lige have en ny tur efter hver et eller andet. Ja, bare så de spiller. Men hvad fanden er det... Hvad var det, vi snakkede om? Hvad for et af de der peaks var det... Hvis man sådan... Hvad for et peak var det vildeste? Fordi jeg tænker, at der må også... Der må have været på et tidspunkt i jeres starten af jeres... Fra 2003 af. Er der et eller andet, hvor, der hvor den lige vipper over, hvor du kan se... Okay, nu... hvordan... Og, nu er I made it. Ja, den der. Sådan, okay, nu ved de, hvem vi er. Jamen, den følte jeg allerede der til det første, ikke? Jo. Altså, der 2003, hvor hver dag kom ud, og så blev musikvideoen spillet. Hold kæft, og det. Man, præcis så sådan der, ja. Så var det bare sådan, fuck, man, nu sker det. Ja. Og folk, de kigger på gaden. Og det gør de da. Ja. Og du er i radioen hele tiden. Og jeg er i radioen, og sådan, og jeg er fucking 20 år, man, og det var. Ja. Har du sådan en anden, er der en oplevelse, hvor du kan tænke, shit, man. Altså sådan en. Der er nogen, du ved, så hører de sig selv i radioen, eller hører nogen andre, eller... Ja. Jo, da vi fik at vide, men det ved jeg ikke lige, om det var første... Det var anden plade, det var med Op med håret, tror jeg, eller sådan noget. Jeg tror, vi var ude og lave coverbilleder til pladen, eller til albumet. Ja. Og så fik vi at vide af pladeselskabet sådan, hey, jeres, det nummer, det er Ugens Uundgåelige på P3. Yes. Det er godt. Shit. Fuck. Og så det kan jeg bare sige, altså det var også så vildt. Ja. Og det er jo vildt, ikke? Ja, det altså, er vildt. Det er fandme vildt. Og så senere hen så skulle arbejde med, når man får at vide, dit nummer er ikke Ugens Uundgåelige på P3. Nej, det er slet ikke P3. De har ikke hørt det. Nej. De gider faktisk fuck ikke høre det. Dem, de gider faktisk ikke høre det. Nej, men det, men igen tilbage til, det var en det var det kan jeg huske som sådan en oplevelse. 2003, mand. Ja. Så vipper man over. Så vipper man over på den anden side, hvor man har mailet. Så vipper man over, så går der ikke særlig lang tid. Altså, kun lige... Og især når man er ung, så går tiden jo... Altså, så tror man, der er gået lige lang tid, så der kun gået... Et halvt år. Ej, men vi var sammen et helt halvt år, mand. Ja, ja. Hvad hedder det? Og så kunne man godt fornemme lige pludselig sådan, om nu var det jo ikke alle, der kiggede mere. Altså allerede der, fordi at videoen er stoppet med at blive vist eller et eller andet, ikke? Altså sådan, det går fucking hurtigt. Så sådan, hey, du plejer at kig lige. Og så, kig lige igen. Og så lærte man jo det der med, okay, så skal jeg gøre det igen. Og så præcis. Skal jeg, og så arbejder man for at gøre det igen. Og ikke fordi, at det ligesom var, jeg var bevidst om, at det var det, der ligesom, altså det her var jo med til sådan det der opmærksomhed at sige, men det var jo musikken, vi ligesom dykkede ned i, ikke? Men jeg tror da også i baghovedet, der var en masse af det der fame noget der. Ah, det er fedt, ja, ikke? Fordi, vi ved ikke, det er sikkert forskelligt for folk, men jeg tror da, jeg var da tilbøjelig til at binde det op på det. Hvor mange kommer hen og vil have taget et selfie? Ja, men det er jo, hvor mange synes, at, hey, det er jo sådan, så kan man så på den måde måle, hvor godt det går. Det er jo ikke nødvendigvis. Det er jo også bare fucking fedt, når folk når man får ros. Ja, ja. Jeg elsker ros. Det er fedt, at der kommer en, du ikke kender, og råber, hvad du hedder. Ja. Altså. Og så bliver man bare lidt skør, når altså, fordi jeg kunne huske, jeg skulle vende mig til det der med, at i den periode, så springer jeg helt frem til, men det der med, at sådan, største del af tiden, var der ikke rigtig nogen, der sådan, kunne kende mig mere. Ikke? Jeg havde også hår på hovedet på det tidspunkt, og sådan noget, der var også sådan, hvor de fleste, altså var ikke sådan, jeg havde været nu vant til, at der var mange, der ligesom sådan, hey, og sådan den der, ikke? Og så lige pludselig ikke rigtig, og sådan, du ved, okay, og så lige pludselig så kom der bare en, oh fuck, man, det hjælper, man. Og så bare sådan, okay, det kan jeg slet ikke, altså, ej, så må I bestemme jer. Ikke? Ja. Altså, så må I fucking bestemme jer. Altså, kan I kende mig? Kan I kende mig? Jeg gider ikke det der half-ass shit der. Så hvad hedder det? Så, men nu er jeg så blevet, altså nu kan jeg godt, altså nu er der ligesom balance, ikke? Altså, men den person, han er jo så en af de rigtige fans, der er der uanset om... Ja, det er fedt eller ikke præcis. Fedt. Præcis, ja. Så han er jo en af dem, der skal sige, fedt du gider, altså sådan i forhold præcis. Til dem, der kun er der, når de kan se en i tv, eller du lige har spillet på Roskilde, og det er fedt at snakke med, eller sådan noget. Og så var det var svært før i tiden, når det skete, at jeg ikke, fordi det var, man bliver så forbavset over den der, shit, ikke? Altså, at sådan, hej, tak, skal du have, tak, altså du ved, hvor jeg nu ligesom kan se det, du siger, ikke? Altså bedre og være sådan...
taknemmelige og sådan, ikke? Mm. Og virkelig sådan, hey, og når de så siger, hey, det var fedt den gang, skal du ikke lave noget mere, ligesom du gjorde engang? Ja. Ikke blive irriteret over det, men blive sådan, hey, det kan da godt være, og du ved, altså, ikke? Men altså, det handler sgu om, det handler egentlig bare om ens egen lille selvværd, altså, i sidste ende, ikke? Altså, som får det der hak der, ikke? Altså, jo, det er det. Har du vendt det om nu så? Ja, det føler jeg, altså, nej, det var det, jeg ville sige for os, det der med, at jeg gider ikke at lyde som en, der bare sådan, jamen, så har jeg bare, nej. Fordi at jeg kan mærke, at det er noget, man altid vil kæmpe med i en eller anden forstand, men det er noget, som du siger selv, de der følelser er der stadigvæk, det har jeg kunne formå at gøre sådan, at de ikke er, livshæmmende, eller hvad det hedder, ikke? Men der vil altid være en eller anden form for selvværdsting, hvilket også kan være et drive jo, altså til at man ligesom nogle gange vil på en sund måde føle, at det har jeg i hvert fald brugt, det der med, at jeg skal bevise noget, om det så over for mig selv eller over for nogle andre. Det har været et drive nogle gange, hvor det var fedt. Det har også været nederen nogle gange, ikke? Altså, det er også, men hvis man kan vende den om på en eller anden måde og arbejde med det, hvad er det, altså, at det ikke går galt, hvis ikke det lykkes, eller et eller andet, ikke? Altså, men jeg har æder med mig, altså, jeg har godt kunne feede på det, der nu skal æder med mig, vise jer, man, hvordan. Og det kommer jo af, at man har tænkt mange gange, jeg kan ikke en fucking skide. Ja. Altså. Den er god, den tanke. Ja. Den er stor. Den har også, men jeg tror, det, ja. Den har jeg haft med sådan, altid også. Den kører også med mig, hvor jeg tænker sådan, i stedet for at være lidt rationel omkring det, så tænkte jeg også, da det gik nedad, så var det sådan, det er også min egen skyld egentlig. Jeg er jo dårlig. Jeg er jo sygt nederen. Ja, ja. Og jeg laver ikke noget, der er godt. Og, og så bliver man bare hele tiden bekræftet i, at det er rigtigt, når du møder en på gaden, der siger, hey Hoffe, hvorfor er du ikke sjov længere? Jamen, det er fordi, jeg er dårlig. Okay. Det er fordi, jeg er dårlig. Og når jeg siger, jeg er dårlig, så bliver jeg også dårlig. Yes. Og så er det der, okay. Så kunne vi bekræfte, så fedt, man. Lad os se, hvor langt vi kan komme ned. Ja. Så, men jeg bruger den også mere og mere som et drive. Især da det er sådan, noget af det, der er gået op for mig for nylig, det er, at der ikke er nogen, der tænker på mig. Ja, præcis. Altså, folk, de er fucking glade. De er ligeglade. Der er ikke nogen, der sidder og tænker. Men det er jo også positivt. At jamen, det er vildt godt. Ja, ja. Fordi i starten var det jo selvfølgelig frustrerende, at hvis jeg ikke laver noget i 4 timer på min Instagram, så lemt. Det var sidste år, der havde jeg sådan en idé om, fordi jeg havde det forfærdeligt, også på grund af Instagram. Mm. Så holdt jeg fri hele januar. Væk fra det. Jeg gjorde ingenting. Og så da jeg kom tilbage, det første min hjerne tænkte var, jeg håber, der er mange, der har skrevet, hvor jeg er. Der var 2, der havde spurgt. Den ene var en fætter. Var sådan, hvad er du ikke så meget på Instagram mere? Folk var fucking ligeglade. Ja. Det var vildt godt at finde ud af. Ja. Fordi så kunne jeg ligesom se, nå okay, alle tænker kun på sig selv, og det kræver én ting for mig, så kan jeg i teorien være tilbage. Ja. Præcis. Men så starter den der, så skal jeg fandme vise jer. Ja. Og det er også, den er jo også, altså, hvad hedder det? Men det er fandme ikke så nemt, som man tror. Nej, man skal vise jer. Altså, nogle gange tænker jeg nemlig også over, fordi det kan godt være noget, der sætter noget fedt i gang, men det er også igen, den er lidt farlig, ikke? Fordi jo. At man skal sgu ikke, for en selv, man skal ikke vise, bevise noget, altså på en eller anden måde, som nogle andre skal bedømme, at det kører for en, ikke? Altså det, ja, men det er sundt sagt, fordi jeg er stadigvæk meget vægt på den side, hvor at jeg vil gerne have, at folk godt kan lide mig, og at de synes, at jeg er fed. Ja. Så er jeg egentlig ligeglad med, hvordan nogle gange. Så, det gør de først, når man er ligeglad. Altså, og det vil jeg faktisk godt sige, det der slag, fordi du ved, og at jeg faktisk har kunne fucket med det. Mm. Men jeg fik da jeg blev opmærksom på, at det var min egen hjerne, der bremsede ting for mig, der fik jeg et kæmpe slag, altså psykisk, i forhold til at skulle acceptere det, og gik rundt og sådan, og lod lige pludselig mærke til, at alt hvad jeg sagde til folk, alt hvad jeg kommunikerede ud, og alt hvad det var modarbejdende for mig, du ved. Og det kom undskyldninger, understatus på alle andre, du ved, du er og tak, og du ved, altså, fuck, det er rigtigt, altså, det gør jeg. Og hvad hedder det, og sådan, det er bare, altså, du ved, hvordan, jeg følte, altså, det der med minds, det var en virkelig syret oplevelse, fordi at det har været så lang periode, hvor det har været sådan, og det er bare ren
kommer af ren dårlig selvværd, ikke? Til ligesom at kunne, ikke kunne tro på sig selv til noget som helst, ikke? Altså, og hvad hedder det... ja, jeg ved ikke, om jeg har et specielt eksempel på... Men det var bare det der med først at blive opmærksom på det, og så prøve at lade være, altså sådan at spille og lade være. Altså det er også det, altså sådan... Ja, man skal, det er altså, jo det der med, at din, når du finder ud af det der, som du siger, at din hjerne overhovedet ikke er din kammerat. Det er hårdt. Det er sygt, fordi, hvor, ej, kom nu, hvis jeg ikke engang... Altså, så har jeg ikke en chance. Det er det. Hvis min hjerne som udgangspunkt kan finde på, min hjerne kan finde på at sige forfærdelige ting til mig, som jeg godt ved, jeg ikke skal. Ja. Så sådan, hvad nu, hvis vi lige gjorde det her? Ja. Så fik du det fedt, ikke? Ja. Og så sådan, nej, det tror jeg ikke, jeg skal. Men kan du huske den gang, hvor folk synes, du var fed? Ja, ja. Det, det sker, når det du... Det kommer igen. Ja, ja. Nej, det tror jeg ikke, det gør. Ja. Men det... Og så det der med, sådan, ja, men så snart man er ligeglad med, hvad folk tænker, så er det der, de bliver interesseret, ikke? Ja. Og det er bare... Det er så irriterende. Men det er sådan, ja... Det er irriterende. Jeg er ikke ligeglad. Nej. Og dem, der siger det, de er også... De lyver. Ja. Du skal fandme ikke bilde mig ind. Du er fucking ligeglad med det. Gider jeg ikke at høre men, på. Men igen... Men jo, hvis du er... Ja. Hvis du er helt oppe og langt, langt ud over kanten af, hvor du kan nå til i Danmark i ja. Branchen, du er i... Hvis du er Anders Mattesen, så tror jeg da godt, du kan være ligeglad nogle gange. Ja. Og hvis du er... Det ved jeg ikke, altså... Nicolai Likos, tror jeg da også har det fint. Altså. Der skal bare være en balance i det, ikke? Altså, men der er selvfølgelig noget sandt i det der med ikke at rende rundt hele tiden og... Men jeg tror, så længe man bare ikke lader det tynge en ned, fordi jeg sammenligner mig også med andre og alt det der. Ja. Men så længe man ikke bliver bitter og sur over det, men har selvindsigt, som du især snakker om, det handler bare om selvindsigt, nok til at se, at jo, selvfølgelig sammenligner jeg mig stadig med andre, men lader det være at konsumere dig, og så bare igen ens hjerne arbejder lidt mod en, men alligevel prøver at sige til sig selv, og det er pisse lige meget. Jeg ved godt, jeg skal sammenligne mig, men hvis man holder sig i sin egen banehalvdel, der er jo altid, uanset hvad man næsten laver, om det er et publikum på 15.000 eller 1,5 millioner, så er der jo altid noget for nogen. Mm. Men jeg kan godt forstå, nu har I jo begge to haft væsentligt større succes, hvad skal man sige, konventionelt, end jeg har. Så jeg kan godt se det der med, når man har spillet for hele verden, flere streg, eller været... Danmarks jyde, så er det jo måske mega, så er det jo mega hårdt. Det er svært altså sådan, at komme ned derfra. Og det kan jeg godt forstå, at man skal... På en eller anden mærkelig måde. Ja. Men hvad hedder det, med sådan noget som... Altså, jeg tror også, jeg synes jo, det er interessant at høre, fordi jeg kan jo ikke en til en relatere for de der ting, men alle har jo måske haft perioder i ens liv, da det var studere, altså da man studerede, og der var fest hver weekend, og alle synes man var lidt sej i byen, eller et eller andet den stil. Jeg tror, alle kan genkende sig til det der, fuck man, så fik Peter også den der ejendomsmæglerstilling der i stedet for mig og sådan noget. Jeg tror bare, det er sådan, mennesker er indrettet, at vi er rimelig hårde over for os selv. Altså, alle... Ja. Kigger altså, i hvert fald for meget på, hvad andre har måske. Jamen, det tror jeg også er meget normalt, altså sådan basic instinkt for langt tilbage med, at det er svært at passe i dig et, bor, men så længe man er, har selvindsigt nok til at indse det, så tror jeg, man kan komme langt, at man ikke bliver helt konsumeret i arieskab og bitterhed og begynder at være en af dem, der snakker ned om alle andre, sådan, om det er også fordi, de gør det og det og det, fordi det tror jeg, alle har haft den periode, hvor man er sådan, hvordan fanden kan han have succes? Han er jo fucking, ej, det er bare fordi, han er så plat og sådan. Sådan har jeg været. Men sådan har jeg også været. Sådan tror jeg, de fleste. Jeg var rigtig sur på et tidspunkt. Hvor jeg bare var sådan, det er fucking alle de andres skyld. Det var det sgu ikke. I sidste nogle gange er det også. Nogle gange er det faktisk de andres skyld. Nogle gange er det bare. Nogle gange er branchen. Uanset hvilken afdeling af dem, du er i, så er den... Nå, kæft, den er nederen. Især når man... ja, det ved jeg da ikke. Men når, man, nok... når man... Altså, ned af... Hold kæft, hvor er det sjovt at se, hvordan folk falder fra, når man kommer lidt til sig selv. Altså, jeg er jo... Nu kan jeg jo kun snakke med mig selv, for mig selv. Men min omgangskreds er jo gået fra at være rigtig mange. Rigtig, rigtig, rigtig mange, synes jeg. Åh, det var fedt, og vi var seje, vi var ude at spise, vi var til fest, vi var ude at optræde. Mm. Snakker med to af dem fra den gang. Mm. Andre er bare sådan, det er lige meget der. Og det der, det må du fandme have oplevet jo på kroppen, at det der med, at folk gider dig, jo bedre det går, jo flere venner har du. Ja, men jeg har altid egentlig haft sådan en lille vennegruppe. Ja.
Aldrig været sådan. Vi har aldrig haft sådan en masse folk sådan. Det har været ligesom mig og Ufo dengang, ikke? Tight, og så mig og Morten Hampenberg, og så ligesom du ved. Ja. Altså de der små, hvilket også har været nederen nogle gange, fordi at man har, fordi at jeg har, afskåret mig lidt fra, fra at bygge noget op i alle mulige retninger, ikke? Eller sådan på en eller anden måde. Det er jo fandme også et fuldtidsarbejde at holde sig til. Ja. Det der med, altså det kan jeg da også mærke, jeg kunne da have været et helt andet sted, hvis jeg havde gjort nogle ting anderledes, som så i sidste ende også havde været dårlige for mig. Men, ja. Men altså det der med, at hvis du fjerner det lidt fra, fra the inner circle, så er det svært at komme ind igen. Ja. Men jeg kan mærke det i forhold til folk, der har hørt, eller ja, som vi snakker om før, med folk, der har hørt min gamle musik, og de nye ikke hører det nye, ikke? Altså sådan, og ikke er så opmærksom på det, ikke? Altså det der, det har været crazy at opleve. Ja. Men hvordan er det i musikverdenen med hensyn til, hvad skal man sige, alle ved vel, hvem Ufo og Jeppe er, altså sådan, og har hørt jeres musik i forhold til, at det der med, hvis man vil samarbejde med en anden producer, eller hvordan det foregår, at genkender man så ikke, at okay, der er fandme potentiale her til, eller er man god til at sige, ah, jeg vil hellere lave noget med Tessa, fordi det hinder the shit lige nu, eller tænker man sådan, at oh, men, når man kan lave det der dengang, så kan man nok også lave noget nyt, lad os sætte os ned og altså i forhold til samarbejder med folk. Ja, præcis. Ja. Jamen, jeg tror, hvordan er musikbranchen for det? Men det er vel lidt nærmest at kigge på charts, og så se, for du kan se, dem, der ligger i toppen, det er sjovt nok også dem, der leger sammen. Nogle gange. Ja. Det er et godt spørgsmål, fordi fordi at netop, hvad er ambitionen med at lave noget med nogle andre? Altså i forhold til at hvis jeg vil lave noget med nogle andre, fordi at jeg vil se om jeg kan ramme en chart kun, så tror jeg, så kan man mærke, så for det første, så bliver det ikke fedt samarbejde, og så bliver det, og så kan vedkommende måske også mærke det, og tænke, jeg ved ikke, om jeg vil lave noget med ham, eller altså sådan, jeg har aldrig arbejdet på den der måde med, og det kan godt være, at jeg vil søge i retning af nogen, der havde noget hit og sådan noget der, men det skulle helt sikkert være, fordi at der var en vibe, der kunne laves på det, ikke? Altså, at det ikke var sådan, om du hitter sig på, altså det der, det har jeg. Okay, altså, jeg mener for eksempel, hvis man nu tænker sådan, at jeg ved, at hvis mig og Kevin, vi satte os ned og skrev det her sammen, så ville det få en, altså, med min, hvad skal man sige, forståelse af at bøje det danske sprog versus hans måde at sammensætte et beat på, så tror jeg, at vi kunne lave et hit, hvis du ved, jeg mener sådan. Er man god til sådan mere, at skrive til sådan og sige, organisk? Hey, jeg synes, du er fed, og jeg ved, hvis vi sætter os ned, så kan vi godt skrive noget sammen. Det var mere på den måde, at sådan, jeg havde inden forstået sådan, at musikverdenen er lidt bedre til sådan, at selvom det er nogle unge kids, der ikke rigtig har lavet sådan noget helt vildt fedt, så kan det godt være, at de har potentialet til det. Mm. Hvor jeg føler, at i andre brancher, så er det sådan lidt mere sådan, du er ikke lige så meget tur i den som ham her, så ham tager vi i stedet for. Jo, det tror jeg også, hvis du forstår, hvad jeg mener. Det tror jeg også er rent nok, altså, at man ligesom har mulighed for, som det hele, altså hvis jeg var midt i en periode, hvilket jeg var, hvor jeg ikke troede på mig selv, og alt for meget sådan, så kan jeg heller ikke, du ved, være i det, eller sådan. Jamen, det afspiller, eller vel også ens kreativitet, kunne jeg forestille mig. Sådan har jeg det, hvis man er stresset eller et eller andet. Det. Så gider man ikke rigtig noget, og så er man måske ikke så god, og så har man måske ikke så meget lyst til at skrive til en, der er fed, fordi så tænker man, ej, fordi at så. Ja, og så skriver man det på en forkert måde, og så skriver man, hey, det kan bare være fandme fantastisk, hvis jeg kunne få lov til at bare møde dig en gang, og så vil jeg give det her, og så vil det blive. Og så tænker vedkommende, ej, du ved. Altså, det hele bunder i det der med ens egen, hvad kan jeg bidrage? Okay. Der hvor du er ligesom. Har du haft det rigtig dårligt egentlig? Har du ikke det? Har du haft det rigtig dårligt? Du har haft det fedt hele tiden? Ja. Jeg har fucking, du ved, jeg har aldrig grædt. Respekt. Jeg har aldrig haft angst. Jeg har aldrig haft en depression. Du lyver. Nej, okay, fedt. Jeg har. Nå. Okay, må jeg høre om, hvordan det gik? Ja, det gik dårligt. Hold kæft. Vi er jo inde på det. Ja, det synes jeg, vi skal mere ned i. Skal vi mere ned i? Skal vi dykke helt ned? Jeg er ikke bange for det, fordi jeg har mange af dem, der lytter, som kan bruge det til noget. Og som gerne vil høre om det. Jeg er heller ikke bange for det. Jeg er heller ikke bange for det. Jeg har snakket meget om det.
Meget. Jeg synes, det er... Ja, nogle gange er jeg bange for det. Nogle gange er... Det kommer an på hvilken dag. Okay. I dag er jeg ikke så bange for det. Er du sikker? Ja. Heller ikke mig. Men jeg er også fordi... Jo mere jeg har snakket om det... Godt lige, hvis I laver sjov med det, fordi vi alligevel er lidt sådan bange er for det, ikke? Ja, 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 ja. Og det var det. Jeg benarer det hele tiden. Jeg har også lyst til at dø, eller så. Ja, men det er jo også måden, hvordan man taler omkring det på, ikke? Fordi man behøver ikke at gå ind i angsten, bare fordi man snakker om, man har angst. Altså, nej. Altså, det har jeg jo haft meget, ikke? Altså, og har jo. Hvordan oplever du det? Hvad? Angsten. Hvordan jeg oplever det? Hvordan, ja. På, altså fysisk, eller... Yes. Jamen, der kommer sådan nogle, du ved, jeg får sådan nogle små chok. Ja. I brystet. Eller her. Ja. Og så stråler det ud i armene, når det er, du ved ikke, altså sådan, når det sådan ligesom rammer ind. Ikke? Men det starter fra en tanke, altid er jeg blevet opmærksom på. Før i tiden vidste jeg ikke, hvad det handlede om. Sådan, der troede jeg bare, fuck. Okay, så du har... jeg roder nu. Men kan du huske, hvornår starter sådan noget for dig? Ja, men det starter allerede... Altså, fordi da jeg var barn, der var jeg super usikker og følsom og meget, du ved ikke. Så det er sådan noget, der bygger sig op. Og så lige pludselig, så når der har været nok med bekymringer, så begynder kroppen at sige... Nu slukker vi. Nu gider vi ikke det her mere. Nej. Prøv at mærke det her. Ja. Er du klar? Og så går man ud, og du ved, og alle kender det jo, men der er bare nogen, der kender det i større grad end andre. Ja, blodprop livet. Og mange andre kender det i større grad end mig, men altså, mm-hmm. det er ligesom sådan en, det er en fast ting, der er med mig hver dag. Altså. Hver dag? Ja. Men, den ligger latent i dig, eller hvad? Ja, den natter, den starter om morgenen. Okay, hver dag? Nej, ja, men så stiller den sig af. Så, men jeg kan være sikker på, når jeg morgen om morgenen, sådan, fuck. Oh, okay, shit, fuck. Mm-hmm. Og så erfaret, at så snart jeg står op, så snart jeg bare bevæger mig og kommer lidt i gang, stiller det lidt af. Og så er det ligesom, så kan jeg, alt afhængig af, altså alle de tricks, jeg har, gøre, at det ikke er så, altså, at det er til at være i, ikke? Og nogle gange værre end andre, men meget bedre end hvordan det var for nogle år siden. Ja. Så jeg har arbejdet så meget med det. Har du? Jeg vil lige skal også bare spørge om det. Har du drukket mange bajer? Nej. Okay. Faktisk. Hvordan har du? Nej. Har du ikke selvmedicineret? Jeg har faktisk ikke. Jeg har aldrig. Det lyder som en. Det er et spil, ikke? Leg. Hvor man med flasken. Ja. Jeg har drukket mange bajer, men jeg har aldrig faldt i sådan en, hvor det var sådan noget, jeg gjorde i hverdagen også, og hvad hedder det, så hver dag lige en fest, eller lige en fest, og sådan noget. Det har jeg aldrig faldet i. Nej. Men jeg har haft de sygeste brænder der i weekenderne i mange år, du ved. Ja. Men jeg har aldrig sådan noget dertil, hvor jeg sådan, hey, jeg bliver nok nødt til lige at, heldigvis, men, der har jeg i stedet for lidt efter måder, hvordan jeg kunne, arbejde med det, ikke? Mm. Altså, men til gengæld så har det jo så også været perioder, hvor jeg ikke har kunne finde ud af, hvad jeg skulle gøre, når jeg havde det sådan, ikke? Og været fucking deprimeret og angst og tænkt, altså, at alt ligesom var done, ikke? Jeppe var død. Det var, kan jeg huske, da jeg oplevede det, eller havde sådan min hjerne sådan, nu, og jeg havde aldrig været andet end Jeppe, fordi det startede, da jeg var 13. Mm-hmm. Så jeg havde aldrig været Jeppe. Det var først, da jeg var sådan noget... 33 begyndte sådan, hey, det kan da godt være, der er noget andet end Jeppe. Eller sådan det der. Og så finde ud af, at han døde der omkring, du ved. Altså, troede jeg ikke. Altså, og så, fuck, hvem fanden er jeg? Og så hele den der, og så startede for alvor... Cirkus, holy shit. Ja. Det er det forfærdelige cirkus. Altså... Men det er vildt nok, fordi det er også derfor, jeg godt gider at snakke om det, for det er jo nogle af de samme følelser med, jeg er meget depressiv. Ja. Det er jeg i nu, så er det sådan, det er. Og jeg, ligesom dig, vågner om morgenen, hvis jeg kan sove ordentligt. Ja. Altså, det er mit store problem nu her. Er det sove? Det er ikke at kunne sove, og jeg bliver sindssyg. Det er bare lige, det gør det bare lige fucking 60. Ja, fordi det giver mig... Altså, jeg havde sidste hele december for mig. Jeg har haft rigtig travlt, og jeg prøver hele tiden at redde et eller andet.
karrieremæssigt. Og altså sådan, det kan jeg ryge ind i, det der mindset, ja, at jeg skal redde et eller andet. Hoffe, hvad så, hvad sker der? Ja. Og så prøver jeg at sætte en masse bold i søen, så laver podcast. Det kører godt, det kan jeg godt lide. Vi tjener ingen penge på det, det gør mig glad. Ja. Men jeg skal betale mine ting jo. Ja. Og så har jeg alle mulige åndssvage jobs, så jeg gider ikke være influencer. Men jeg er der stadigvæk, fordi hvis nogen der siger, jeg har nogle penge for at sige, at måske genbruge de batterier, så siger det. Ja. Ja. Og jeg kan mærke ind i mig, at jo mere jeg ikke drikker mig ud af mine problemer, jo mere jeg er jo bare med nu, og skal mærke, åh, det giver mig ondt i maven og skulle det her. Jeg har ikke lyst til det, men jeg skal bruge pengene. Hmm. Så jeg har slet ikke nået så langt endnu. Men om morgenen, der har jeg også lært, hvis jeg ikke rejser mig op inden for 20 minutter, så bliver det for længe. Så er det lige meget. Ja. Det er så sygt. Ja. Og så kører vi bare fuld depri. Så ser jeg fjernsyn i sengen hele dagen. Ja. Og jeg er pisse ligeglad. Ja. Og jeg kan retfærdiggøre det på alle måder, at jeg skal ligge der. Ja. Hvor sådan, nå. Det er vildt. Om det, jeg tror, det er min psykoterapeut. Ja. Der snakker meget om, at min hjerne jo har vendet sig til, at det er den tilstand, vi er i, når vi vågner. Ja. Så hvis jeg nu tager min telefon som det første, og så ser jeg alle mine venner, der har succes, flotte kærester, de er på ferie, det er en stor bil, han har fået, det hele kører. Men er du bevidst om, at, det, ja, at de har det også, jeg er med, ikke, altså er fucked, ikke? Eller, fuldstændig. Ja. Og så kan jeg sige, nå, der røg den dag. Ja. Fordi så er min hjerne begyndt på at gå den her sti, jeg har en sti herover til 8 tanker, der er forfærdelige. Så går jeg derover. Ja. Og så vender jeg til, prøv lige at vende herovre. Så går jeg tilbage. Jeg skal lige se, om der er mere i det. Ja, ja. Lad mig og lige så kigge. Kører jeg bare ned. Ja, ja, ja. Så jeg havde sådan juleaften for mig, hjemme med min mor og far. Kæmpe panikangst. Ja. Altså, min krop er fuldstændig alarmberedskab, og jeg skal bare sidde inde på min mors kontor i halvanden time. Så bare lige. Ja. Og jeg kan ikke, altså jeg vil ikke være nogen steder. Jeg vil væk fra alt, hvad der foregår. Det er fedt, det kun er en periode. Ja, ja, ja. Det er det, ja. Altså det går lige bølger lige nu, ja. Men hold kæft, hvor er det vildt. Og jeg render jo til lægen en gang imellem, fordi jeg tænker, jeg har en blodprop. Jeg har en fucking blodprop i benet. Jeg kan mærke, det siger når jeg skal være i ro, ja. Og min puls, jeg har aldrig haft så hård en puls. Det forstår jeg ikke, altså jeg er ikke fysisk aktiv rigtig. Nå, men så er jeg til lægen og får tjekket det hele. Du fejler ikke noget, Daniel. Fysisk, du bare. Ja. Så det synes jeg er svært. Ja. Og jeg går til noget hypnoterapi. Det virker. Ja. Ja, det er altid godt. Den ene nok er noget af det eneste, jeg ikke har prøvet. Det skal du prøve. Ja. Jeg også. Ellers har jeg prøvet alt andet. Ellers kan du ikke nævne noget andet. Okay, bare... Hvad for noget er det virker for dig? Det er jo en kombination tit, ja. Ikke? Altså, men det sidste, der virkede, det var det der metakognitive terapi. Det har jeg læst om. Ja. Lev mere, tænk mindre. Ja. Lev mere, tænk. Ja, det vil jeg da gerne. Ja, ja. Det tager jeg. Det er den bog der, mand. Og så læser jeg den. Og så, jamen, jeg var på et forløb i det. Yes. Hvad er det nu, det hedder? Sectors. Ja, Sectors, ja. Yes. Og det var ligesom efter... Jeg har også haft diskussioner med mine venner omkring det der med, hvad det er, og hvad kan det der meta og ikke? Og du ved. Men i forhold til alt den anden terapi, jeg har haft tidligere, med andre samtaler, ikke? Så tror jeg bare, jeg havde behov for det der lige på det tidspunkt. Fordi at det netop gjorde det der med, at gav nogle teknikker til at kunne gøre det med at lade tankerne passere. Lade de negative tanker passere og hoppe på nogle andre tanker, ikke? Jo. Og det havde jeg ikke kunnet før. Eller du ved, på en eller anden måde en teknik til at ikke at til at tænke på noget andet. Og det kan jeg ikke, du ved. Altså, men hvordan lærer man? Ja, hvordan lærer man at ikke tænke på det? Ja, og sådan noget. Og det var ligesom der var nogle teknikker der, som der gjorde noget godt for mig i forhold til angsten. Ja. Kan du huske nogle af teknikkerne? Ja. Altså den ene er for det første at skulle udskyde sin bekymringstid. Ja, det er rigtigt. Kender du den? Ja, jeg har lyttet først til deres podcast ting, hvor jeg mange af tingene, jeg godt lige når jeg oplever det der med, det har jeg tænkt, så bliver jeg bekræftet i, at nogle genier siger det, så sådan, yes, ja, det er det, jeg gjorde. Ja. Det der med, hvor mange tanker du har, og hvad du vælger at gribe og bruge tid på.
Så det, ja. Ja, den der med ligesom at sige, det var en af tankerne, sådan, at jeg skal få ud af det her lige nu, og det er specielt lige, når man skal ligge og sove om aftenen, ja. Og jeg skal fucking få ud af det her. Ja. Og at man så siger, nå, jeg bliver nødt til at udskyde det til, oh, det er jo skide, det kan man lettere sagt. Det er umuligt. Gjort, ja, men, lad være med at tænke på det her. Ja, lad være med at tænke, men alligevel var der et eller andet med at sige, sådan, jamen, det er reglen. Mm. Jeg må først klokken 4 på mandag tænke på den her, og løse det her problem. Så man og det, og så sagde jeg, okay, men jeg får heller ikke noget ud af at løse det lige nu, fordi jeg skal lige, folk kan ikke noget, okay, fint. Mm. Jeg må først løse det på mandag, så det er tidsplanen, det er der, du må, og så skal du tænke i den her, løse det her problem, du har oppe i din hoved. Ikke? Skriver du det ned? Det er lidt for dårligt til at burde gøre det bedre. Ikke? Men pointen med det der, det var jo bare, at når det så blev mandag, så havde man jo ikke behov for det, så fordi så var det ligesom, den var, ja, ja. Altså, men det var bare en af tingene, og så var det den der, hvad fanden var det nu? Konkret i forhold til angsten med, at hvis man var midt i et eller andet, hvor det bare stressede, ikke? Og så ligesom at kunne på en eller anden måde se igennem sine tanker og kigge på nogle ting, og du ved, altså, nu forklarer jeg det ikke ordentligt. Ej, men der var nogle ting i lige de der teknikker, der gjorde noget for det der med at få lidt. Fordi du kan mærke, når toget starter. Ja, og man bliver bevidst om, hvornår. Ja, præcis. Ja, det der med, fordi tidligere så oplevede jeg først, når jeg var kørt, jeg ved ikke hvor langt væk, ikke? Mm-hmm. Og så lige pludselig så opdager man, okay, jeg er ude og har digtet en historie, som er, ja. Og så sker der det, og så skete der det, og så sagde de det, og så skete der ikke det for mig, og så blev jeg helt fucking færdig, og så havde jeg ingen penge, og så, ja, og så var jeg bare færdig, mand. Og så ligger jeg der, okay, men ligger jeg, hvor, hvad for en trøje jeg har på, når jeg ligger der i rendestenen? Er det en grøn trøje? Oh, nej, okay, jeg var helt for, og så, du ved, man, du har bygget en kæmpe historie, der slet ikke, og du ved, og så lige pludselig bliver jeg opmærksom på, hvor mange af mine tanker, der var der, og det var så alle, næsten alle tanker, som det hedder så trigger-tanker i det der. Og så ligesom, det var alle, okay, men så er der noget rivraskende galt her, hvad fuck er det for noget, det skal jeg finde ud af, og så begyndte jeg så, ikke? Ja. Og jeg kan huske et godt eksempel på, da jeg kørte på motorcykel, og var, stod op, og så et eller andet på vej, jeg kan ikke huske, hvor jeg var hen, men hvor jeg sådan, hvor jeg fangede min trigger-tanke, inden den sådan kom for langt ud. Ja. Så jeg ligesom var i gang med en historie, som jeg var ved at bygge, altså det er jo ikke sket, det er jo det, vi gør, det er jo det, altså du ved. Og så sådan, fuck mand, så kan det jo være, at det der sker, hvis det er. Og så, så kan det jo være, at det der sker. Ja. Nu har du din fucking kæft, mand. Så kan det jo være. Det kan jo være, ja, det kan jo være. Det kan jo godt være. Og så blev jeg sådan helt, nå ja, men det kan jo også være. Og så prøvede jeg sådan at køre et andet, ud af et andet spor, ikke? Sådan, det kan jo være. Men det er fuck. Det er jo, men jeg kan bare huske, det var en fed oplevelse. Ja. Og, fordi så kan man hurtigere bremse dem, inden det er for sent. Mm. Ja, fandme, jeg har et billede af, at min hjerne nogle gange er en ballon. Så gør den sådan her, så skal jeg lige, det kan du fucking glemme. Ja. Fordi det er jo mærkeligt at være så bevidst omkring, hvad der foregår, og man har læst op på ting og sådan noget. Så jeg har jo sådan, jeg ved godt, jeg skal fange min hjerne nogle gange. Ja. Så får jeg dårligt. Men det er også, det er et meget godt tegn jo, at, fordi at man kan nå at fange den, altså, fordi at det er først, altså, ikke, altså. Jeg tror der findes to typer mennesker, fordi jeg er også sådan en, hvor at så skriver min chef, hey, vi skal lige snakke 5 minutter i morgen, så sådan, fuck, dårligt. Jeg er fyret, han hader mig, han hader alt jeg laver, det her, det er forfærdeligt, hvorfor eksisterer jeg overhovedet? Jeg kunne også bare sige til ham, nej, fordi jeg har allerede sagt ikke, op, ja, præcis. Og det samme med min kæreste, hvis der er et eller andet sådan, hvis hun ikke sender et hjerte, altså ikke længere, men der var på et tidspunkt, hvis der ikke var et hjerte efter, så sådan, hun fucking hader mig. Hun lægger knæpper en anden. Ja, præcis. Hun lægger knæpper nu, altså. Og så, hun kunne ikke nå at sende et hjerte. Nej, præcis. Fordi hun bare lægger. Jeg fik ikke sendt hjertet. Fuck det. Men så på den anden side, så har jeg sådan nogle venner, hvor at de bare sådan, jeg ved ikke, jeg er sådan typisk alle mine venner, der har sådan et, om de så arbejder i bank eller håndværker eller sådan noget, så hygger de sig bare, og så spørger sådan, bekymrer du dig ikke om de her ting? Ja. Nej. Og så er jeg bare sådan, jeg elsker, jeg tror, man får, hvis vi kalder, vi har en skør hjerne også, det tror jeg, hvis man laver noget kreativt, så er det rigtig godt til det, men i det sekund, du ikke laver det kreative, for eksempel, 22 timer om dagen, eller hvornår du ikke er inde i studiet, eller finder på jokes, eller sådan noget, så er du nødt til at tage stilling til alle de i hovedet, hvor de andre, de bare cruiser, de cruiser på 50 hele tiden, eller 80, hvor det svinger op og ned. Det. Min psykolog, han sagde, at vi har adgang til, altså, det kæmpestore og det dybe helvede, ikke? Altså, du ved, begge ting, altså,
Vi men det er også, vi vil gerne, ja. Altså. Jeg vil gerne det. Men vi vil gerne det der, ikke? Altså, sådan, men jeg er også mega misundelig på de der, hvor nogle jeg har nogle venner, der bare sådan, hvordan går det? Fint. Ja, det går fint. Hvad mener du? Ja. Har du tænkt over det her? Ja, nej, det er lige meget. Det er sgu lige meget. Ja, men det har jeg. Er du glad for dit arbejde? Det er fint. Det er det værste. Men det er jo derfor, vi gør det her jo. Ja, det er jo for helvede, mand. Ja. Jeg får komme ud med det igennem et eller andet, vel, tænker jeg. Kender det, hvor man lige bliver selvbevidst og tænker sådan, hold, fyrer man bare klichéer af, eller er det... Nej. Eller er det bare det er fucking sejt, guldkorn. Det er guldkorn det hele. Alt det her, det får sådan noget musik under, og så bliver det bare quotes. Ja. TikTok quotes. Jeg vil også være ham der, jeg laver en podcast, hvor jeg ham der, der ved alt om... Ja, hvad hedder han? Alt har et quote. Jordan Peterson. Nå ja. Du skal være ham. Ja. Du kan bare ikke starte nu jo, så sender vi dig bare lige, vi klipper bare lige 10 minutter. Vi vil gerne lave sådan et klip med et rigtig godt quote. Okay. Yes. Stille, Daniel. Jeg har lige skrevet det ned for at lige huske, hvad det er. Jeg elsker de der quotes. Jeg sørger for det. Godt. Motivational. At tænke tanker på rejsen. Mm. Vær opmærksom på dine tanker, for de bliver til ord. Vær opmærksom på dine ord, for de bliver til handlinger. Vær opmærksom på dine handlinger, for de bliver til vaner. Vær opmærksom på dine vaner, for de bliver til din karakter. Vær opmærksom på din karakter, for den bliver til din skæbne. Vær opmærksom... Fuck, det er lort, man. Nej, kom nu, man. Det er noget gammel lort, ikke? Det er da skide godt, det der, man. Det var noget, min mor, hun havde hængt op på døren, der var hjemme og besøgte, så hun hængt op på det, hvor jeg, på det værelse, jeg sov i. Så stod det. Det der, det er quote. Det er tattoo material. Lever du efter det nu, så? Jeg lever efter... Nej. Jeg elsker det, for nogle gange, så kan jeg sgu også... Så rammer jeg sådan et eller andet, hvor jeg tænker... Oh, ja. Ja, men jeg skal lige finde ud af, hvad det er. Nu var det her bare lige noget, hun har hængt op. Men hvad fanden er det egentlig, jeg lever... Altså, hvad er det egentlig, der sådan er primært, jeg prøver på at leve efter, når jeg står op, for ikke at fuck op, altså i min hjerne? Ja. Altså. Husker I nu, hvor I begge to har igen... Sygdom. Ja, nej, du er ikke lige der, men det kan vi godt sige. Men det der med, at jeg synes, det er også så meget kliché at sige det der med, men at det ikke er målet, men rejsen. For eksempel, når man... kører klubtur 2 uger i streg, og det er alle på turen elsker en, eller man er den store jyden. Husker man at nyde det, eller er det bare i dag, man tænker, kæft, jeg skulle have nydt det? Resultatet er også en proces. Okay, proces. Der var den. Resultatet er også en proces. Resultatet er også en proces. Resultatet er, altså, fordi, forstår vi det? Jeg forstår det. Ja. Yes. Det er det, du siger med, på en eller anden måde, ikke? Altså, det hele er en proces, så hvor skal man gå og vente og på, det her sker? Ja. For så sker der bare alligevel noget nyt alligevel. Ja. Der var den. Skønt at trademark. Og så en anden ting, jeg prøver på at leve efter lige for tiden, det er at prøve, at jeg skal prøve idéer, de idéer, jeg har, skal jeg prøve af, i stedet for at vente på den rigtige idé. God idé. For en god idé, den kommer først, når jeg lige har prøvet... Altså, du ved, så når jeg får en eller anden idé, så bliver jeg nødt til lige at prøve et eller andet i den retning. Ja. Og ikke bare skrive det ned, og så sige, ja, det glæder mig til at prøve. Nej. Altså, så skal jeg faktisk, gøre det. Ja, det var der. Rigtig smart. Det er det der. Fordi jeg sidder jo også bare og venter til, at jeg har et kæmpe produktionsselskab med 20 ansat. Altså, i stedet, altså, sådan var ideen i starten, men nu der er det sådan, okay, sit eget produktionsselskab, og så reverse engineer det sådan... For at komme derhen, bræk det ned i små mellemstykker, sådan, okay, jeg lever det, jeg egentlig gang vil, tjek. Hvordan eskalerer jeg det? Altså sådan, i stedet for bare at tænke sådan, jeg er jo ikke den fedeste producer endnu. Altså, sådan, jeg vil gerne starte ved nummer 1, ikke? Ja, præcis. Og det er jo det der med, at det er jo der små, dumt. Altså netop at prøve det af, ikke? Ja. Kæft, hvor har jeg tit sagt til mig selv, er jeg ikke lige klar endnu? Ja, og det går og også bare i det hele taget til, hvis man har tendens til at stresse over alle mulige små ting, der skal gøres og sådan noget. Der har jeg virkelig en hjerne, der siger, så sent som i dag, hvad fanden var det? Noget med en mail, jeg skulle sende til et eller andet sådan. Jamen, den sender jeg lige i aften, når jeg har gjort det, fordi så kan det være, at jeg lige har sådan sender den nu. Fordi, du ved, og det har jeg været rigtig dårligt til, eller god til, og bare, som du siger, sender bare fjernsynet, fordi jeg kan ikke... Jamen, det skal jeg også have lært. Jeg er stadigvæk... Jeg kan huske på et tidspunkt, så lavede jeg lister. Så kunne jeg stå op hver morgen, lavede jeg en to-do today. Ja. Okay, grineren. Ja. Og så startede jeg på alle de ting, jeg skulle nå. Det var fint. Ja. Så begyndte jeg at liste op alle de ting, jeg skulle i går også. Jeg ikke noget. Og alle de ting, jeg egentlig gerne vil, som jeg ikke har nået.
og så alle mine idéer også. Og så sad jeg til sidst med sådan 2 af 4 sider med pikke og ting, jeg skulle huske. Og så gik jeg i baglås, og så tændte jeg fjernsynet. Ja, ja. Sådan gjorde jeg i 4 måneder. Ja, men det der med at snakke om klichéer, der er jo en grund til, at noget er en kliché, og det er vel bare sandheden, der er barsk, at det ofte har en gren af sandhed i sig, jo. Det er det. Altså, det er bare fordi, ikke sådan, man ser sig selv, tror jeg. Ja, jamen, man vil jo selvfølgelig altid gerne være unik, eller hvad man skal sige. Men nogle gange, der tænker jeg sådan, det er fandme også dejligt bare at passe ind, og ikke rigtig behøves. Ja, det er pres, der. Du er så sjovt, den der med, hvorfor snakker sådan her nu? Hvorfor snakker du simpelthen sådan her? Altså, det er fordi, den der... Der er for meget aspartan i sodavand. Nej, det der med... nu røg den, fordi jeg fik den her... Men det andet var sjovt, ikke? Jo, det var fucking sjovt. Om 5 minutter, så pling. Hvad så var det, du sagde et eller andet? Det kan jeg ikke huske. Der er ingen, der kan huske, hvad de siger. Nej, men jeg tror, jeg var på vej hen imod det der med, at man engang vil... Alle vil gerne springe rammerne, men et eller andet sted, så har jeg lært at passe ind, det er egentlig meget... Ja. Det er fedt egentlig bare at være another brick in the wall, eller hvad man skal sige. Ja. Altså, når man... Nå, ja. Det var det der... Ja. Sorry, det var det der med... at... Nej! Okay, sygt! Okay, Jan, jo, noget med at passe. Ej, var det sygt. Ej, var det sygt. Den mister den 2 gange. Sig den igen. Sig lige det der igen. Med at være en noget brick in the wall. Man vil gerne springe rammerne, når man er ung. Jo, og være tilfreds. Det er der... Kæft, så er jeg set dum ud. Angst, nej. Hold tilbage. Være tilfreds. Altså, det er, sådan, det er også lidt, det er lidt uambitiøst at være tilfreds, yeah. Var der en, der sagde en gang, ikke? Og det var Frederik Silius, faktisk, hørte jeg har set. Han er god. Det er lidt uambitiøst at være tilfreds. Ja. Og så sagde jeg sådan, jamen det skulle du... Okay, der, så retfærdiggør jeg lige, at jeg ikke er helt tilfreds hele tiden. Du ved ikke, sådan, så fint, fordi jeg er ambitiøs. Men på den anden side, det er en god følelse også at være sådan lidt tilfreds. Nu fuckede du det op. Ja, nu fuckede jeg nemlig det op. Nu er det jo igen. Men jeg tror, for eksempel... Jeg vil da gerne være sådan lidt, hey, det er sgu fint. En gang imellem. Ikke hele tiden. Om morgenen. Altså, jeg har det sjældent, hvis jeg skal være ærlig. Det er sgu fint nok. Jeg har det aldrig fint nok. Nej. Det er også en vild statement, ikke? Altså, jeg har det aldrig nogensinde fint nok. Jamen, det er fucking... Lige nu hygger jeg mig, og vi laver det her. Ja. Lige nu går det fint. Ja. Jeg er glad, og det er godt, det her ja. Nu. Lige når vi er færdige, ja, så tænker jeg, den igen. Fuck. Ja, helt klart. Det kunne jeg have gjort bedre. Ja, jeg kunne have været bedre til at stille spørgsmål. Ja. Jeg kunne have været, fuck, hvor irriterende. Ja. Det er så fucking hårdt ved en du selv. Du kan stå, og du kan være blevet klappet i ansigtet. Ja. Ah, det kunne jeg have gjort bedre. Ja. Nej, det kunne du ikke. Det er ikke sikkert, du kunne det. Og det er så vildt, altså, ens hjerne. Ja, jeg er træt af den. Jamen, det er jo din bedste ven og værste fjende. Det er mest den værste. Min er det er den bedste. Jeg har ikke lige oplevet venskab. Okay, min er ondskabsfuld. Ja. Min er en fucking idiot. Jamen det tror jeg alle. Det er ikke særligt tit. Altså jeg har det jo med mad. Altså sådan da jeg nu kender du mig ikke, men jeg har jo tydeligvis haft en spiseforstyrrelse på et tidspunkt. Mm. Og det der med engang. Jeg har både været helt hakket, og jeg gik fra sådan 130 til 77 til 108 nu svinge, her. Svinge, ja. Men hvad hedder det? Det der med, at, og jeg ved ikke, sådan mig og Daniel har snakket om det der med, at man går sådan, og det går egentlig fint nok, og når det så begynder at gå fint nok, så begynder man at slække på nogle af tingene, fordi sådan, jamen så rigtigt. Kan det, sådan, det der med, man... Holder det ikke ved lige? Ja, og man vil egentlig gerne nogle gange, så er det sådan, for eksempel med dig og alkohol, sådan, nu går det godt, så tror jeg godt, jeg kan kontrollere lige at drikke en øl her, klip. Og... Ja, og det er du sådan, der, hvor du slet ikke... Jeg har ikke drukket noget i 2 år, ja. Til marts. Og det er mega, altså sådan, det er meget godt. Og det er jo det jeg mener med sådan at, men på den anden side, jeg har så lært det der med at finde ro i nogle ting, for eksempel det der med i mig selv og sådan noget, men der kommer stadigvæk sådan, kunne det ikke være fedt med en burger eller whatever er. Så jeg tror for mig der er det både min bedste ven, men jeg er så ked at høre fra jer at det bare er jeg som er værste fjende. Min hjerne, den kan være sådan, altså i morges for eksempel, fordi at det er en lang dag, og sådan, så siger den vodka. Hvad med lidt vodka? Nej, det skal jeg da ikke have. Men det kunne da være hyggeligt. Kan du huske dengang, vi var på hotel her for 2 år siden, Daniel? Hold da kæft. Er du der, hvor du kan tænke nogle gange, at sådan, er det bare sådan her, det skal være forever? Jeg synes, det er røvsygt. Har du en sådan tanke om, at du, er du bevidst om, at det sådan ligesom er en periode, som så ændrer sig? Eller er du ligesom sådan, det er så, er du, fordi jeg har også været der, hvor jeg sådan, nu troede jeg bare, jeg vil altid have være fucked, altså. Jeg kan godt nogle gange, fordi jeg stadigvæk er meget
deprimeret i min tankegang, være bange for, om det er den rigtige grund, jeg har til at drikke. Fordi jeg skal drikke, fordi jeg synes, det er sjovt og hyggeligt. Og lige nu er det bare det der med, jeg er svært ved at retfærdiggøre en grund til det. At du skal? Ja. Ja. Fordi, at, hvad, fordi det går ikke. Der, hvad fanden skulle jeg fejre? Eller, ja, du ved, så kan vi godt. Så og så har du erfaringen til, at det ja. Så bliver værre bagefter? Eller? Jamen, jeg ved ikke. Jeg tror, jeg er bange for nederlaget i det. At ja. Hvis det nu viser sig, at vi to drikker glas vin. Ja. Vi hygger os. Tak for i dag. Så går vi hjem. Måske. Enten ja. Så går jeg ned og kører mere. Ja. Og så hammer jeg mig igennem. Og så kan det være, der kommer nogle flere ting på banen. Ja. Og så, så vil jeg være rigtig ked af det. Ja. Over det. Så jeg har lyst til at få det tilbage til mit liv, alkohol. Ja. Fordi jeg synes også, det har noget at gøre med livskvalitet. Og ja. For mig er det livskvalitet at kunne tage til en fest og drikke nogle bajer. Ja, og ikke tænke sådan, hey, det her, det ja. Hvorfor må jeg ikke det her, præcis. Og hvorfor kan jeg ikke det her? Sådan noget. Ja. Jeg synes, på et tidspunkt havde jeg det sådan, at det var mit mål at stoppe med at drikke, og fuck mig selv op, så har jeg gjort det. Nu har jeg bevist over for mig selv, det kan jeg faktisk godt. Og så skal jeg være helt ærlig og indrømme og sige, at jeg synes ikke, det er fedt. Nej. Jeg synes ikke, at det er et godt liv. Nej. Fordi jeg er rent socialt udenfor. Mm. Fordi Danmark og mine venner og min omgangskreds, det handler meget om ja, bajer. Bajer og hygge. Og, hygge. Ja, ja. Og jeg er fucking mærkelig. Og det er det sidste, jeg har lyst til at være. Jeg har altid gerne vil passe ind. Jeg har altid gerne vil have, at folk kunne lide mig og sådan noget. Ja. Og det, jeg bliver ikke inviteret til noget mere. Nej. Fordi at, både fordi mine venner passer lidt på mig, fordi de ved, hvad der foregår til festerne, og siger, at det er nok ikke noget for dig. Ja. Jamen, det vil jeg gerne selv bestemme sig. Ja, ja. Jeg vil gerne, men, så mit sociale liv er dødt, og jeg har ikke nogen kærester, og det er svært at tage ud og date nogen, fordi ja, ja. Jeg er bare sådan her hele ja. Tiden. Ja, ja. Og det er svært at, du ved, at være sådan lidt... Det har jeg også valgt at fokusere på, det der med, at jeg bliver simpelthen nødt til at have en eller anden, apropos tilfredshed, ikke at være nede i kælderen, før jeg begynder at tænke i, nu skal der være et andet menneske involveret i det her. Og det er også, du ved, altså, så jeg har ligesom... Du har heller ikke nogen kæreste. Jeg har retfærdiggjort det ved at sige, at jeg bliver nødt til at, altså, ikke fordi at jeg skal være et eller andet, før jeg kan, men på en eller anden i en eller anden forstand nytter det ikke noget om at... Ej, det er så svært. Altså, jeg har det samme, tror jeg. Altså det der med, ikke fordi man skal finde sig selv, og alt skal bare køre, men det er sgu svært at gå ind og møde nogle andre midt i en situation, hvor man bare ikke har det, har det godt. Altså. Ja. Det hjalp mig, altså det hjalp, fordi jeg har også tanker om, sådan, det gad jeg da godt, mand. Hvorfor sker det ikke? Og sådan noget, ikke? Og hvorfor kan jeg ikke det? Det er en helt anden snak. Altså, eller du ved ikke, men ligesom sagt, okay, fint nok, så bliver jeg nødt til at ligesom have det godt med, hvor jeg er. Men altså, jeg ved det ikke, det er tough. Jeg havde det også i starten, jeg var single i 3-4 år nu. Ja. Jeg skulle giftes dengang. Wow. Det skal jeg så ikke. Eller det blev det ikke. Nej. Og så ligesom om, så i starten så tænkte jeg jo ret hurtigt, når jeg skal nok bare lige have en ny kæreste, så kan det hjælpe lidt. Ja. Det skulle jeg ikke, fordi hvad fanden sker? Hej, jeg hedder Daniel, jeg er på Antibus forresten. Har det lidt. Kan du lige hjælpe lidt? Er du ikke også psykolog? Ja, det var fedt. Det vil jeg rigtig gerne. Og så blev det sådan, det tog lige noget tid, så jeg selvfølgelig har snakket med nogen og været og datet en, altså, men jeg føler ikke, jeg kan være noget for nogen, fordi jeg kan ikke engang lide mig selv. Det er det. Jeg føler ikke, altså hvis jeg ikke kan elske mig selv, så kan jeg ikke elske en anden. Nej. Og det er det. Det er det svære, der er en kliché igen. Det er simpelthen bare sådan, jeg har det. Ja. Men det er jo ærgerligt, fordi at nu kender jeg jo mest Daniel, men altså, I virker jo begge to til at være nogle skidesøde gutter. Og jeg er også, jamen, det tror jeg også. Vi er for søde. Og hvis vi var røvhuller, så gik vi jo bare ud og fandt vi bare en pige, der kunne reparere os, og så kunne vi ødelægge hendes liv. Ja, ja. Ja, jeg tænkte, de der røvhuller, de har det bare godt, mand. Hallo, mand, det er fint, mand. Fuck dig, mand. Ja, men jeg synes, det er så ærgerligt, fordi jeg også har meget hang til at være mega hård ved mig selv. Og det er jo igen en klasse, at man siger sådan, så hård jeg ved mig selv, vil jo ikke engang være over for nogen andre. Nej. Altså sådan, det er jo bare så sindssygt, hvor meget man, altså sådan, fordi alle fortjener jo kærlighed. Jeg kan virkelig godt forstå argumentet, men man ikke har lyst til at rive en med ned i skuden. Ja, prøv at komme og se ja. Har fucking sygt. Ja, og så finder man en, der har det på samme måde, så kan vi... Nå ja, det må man præcis. Ikke. Så kan vi bare lave det ned i... Ja. Jeg nåede også lige at snakke med en pige for nogle år siden. Hvor jeg var på low, hvor hun var lige så low. Hun var, det var sådan, at vi snakkede om, altså joket med, kæft mig selvmord, hva'?
Ja, altså, ej, det griner han. Hvor forestiller det? Ja. Altså, folk er helt stille. Ja, ja, ja. Folk har normalt sex på tredje del. Ja, vi kunne bare... Vi så ikke, og så kommer så hopper man ud. Nej, okay, det må vi virkelig ikke... Dem tror jeg ikke engang. Nej, vi skal, vores, sorry. Skal klippe ud af den her, tror jeg. Men det er så sindssygt med den dejlige hjerne. Ja, det er vildt. Men jeg synes... I min Tinder, der skriver jeg bare... Søger... Hjælp. Kvinde med... Angst, depression og ja, diagnoser. Par børn. Nej. Ja, ja. Men nu skal vi bare lige huske, så det ikke bliver for, du ved, fordi eller ikke så det ikke bliver, men jeg har fundet ud af, den diagnose vi har, skal vi bare kalde for kunstner. Mm. Ja. Det er bare det. Og det kan godt, det kan man altså godt fuck med og lave om på, altså og få det, altså men det er jo ligesom det, der er, vi skal bygge det der drive om til det positive og til at skabe og lave nogle fede ting og sådan noget. Det er det, der ligesom er målet, ikke? Og hvordan gør man det? Det skal man jo så igennem alt muligt. Ja, at finde en sund måde. Er du god til at kanalisere det ind i musikken? Hvad? Er du god til at kanalisere alt det her, vi har snakket om, ind i musikken? Nu spillede Daniel lige noget af dit nye, hvad hedder det, musik. Ja. Altså, er du god til at sådan fordybe dig i noget sådan, at det ikke er så... Altså sådan, ja, så det er så for afløb for det. Ja, for det. Ja, men det er jo det, det er primært grund til at... at jeg har lavet musik, tror jeg jo. Det er jo fordi, at jeg har haft det behov for, allerede for dengang. Du ved, i skolen, og det var ikke fedt, og sådan, okay, man skal, og så skal jeg fandme øve mig på det her, og så kan jeg bare sætte mig og spille på trommerne og sådan noget. Ikke? Altså, sådan, så det er jo ligesom, det er jo altid været sådan, ikke? Eller hvad man kalder det. Hvad? Eskapism. Ja. Altså, hvor man... Eskapism. Jamen, ja, det ved jeg ikke engang, hvad... Nå, det er for eksempel, da jeg var ung, der spillede jeg World of Warcraft 12 timer om dagen for... undslippe verben, altså escape, altså man stikker af for noget, altså sådan, ikke stikker af for ansvar, men man fordyber sig i noget, som man, ligesom Daniel måske sagde med alkohol, som man ikke skal måske tage stilling til andre ting. Det er din løsning er. Alkohol. World of Warcraft. Nej. No. Gaming. Nej, men... Kreativiteten. Ja. Når du får den vendt til ligesom at tro på, at det er fedt, det ved jeg ikke, om du altså hvor du er nu, men det var det, jeg sad jo og ikke at kunne lave musik. Mm. Jeg ved ikke, om jeg har jeg sagt det? Nej. Du sad ikke at kunne lave det? Ja, at jeg sad, og hver gang jeg gik ind i studiet, så kunne jeg ikke lave noget, fordi jeg tænkte det første, jeg tænkte, det var, hvad synes folk om den her store som du? Hvad synes de om den? Det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke. Altså, så jeg kunne ikke finde ind til at få hul på at komme i det der det flow. Sådan, det er meget godt beskrevet. Ja, sådan lidt, og det er ligesom, da jeg så fandt ind til det, så begyndte det så at give mig det, jeg havde brug for, så jeg ikke skulle. Altså, så det er både, det er det, der ligesom er løsningen, ikke? Altså, det er, fordi at, det har det altid været, ikke? Altså, at lave, kunne komme af med sit pis i sin musik, også få det grineren med at lave musik og whatever, og så ligesom, så det har været hele... Altså, nu siger du det der med undslip, men det er det jo på en måde, men på en måde er den verden jo en positiv ting også, ikke? Ja. Så det er ligesom, Det behøver ikke, jeg mente det ikke negativt ladet, jeg mente det bare som en, hvad skal man sige, et afløb, eller sådan noget. Ja, altså det er jo 10 gange bedre end at drikke, bare hvis man har tendens til at ikke kunne stoppe. Det var min hobby, tror jeg. Men det er fucking svært, hvis man er et sted, hvor man ikke tror på, at det nu er sjovt nok, eller det er fedt nok, eller du ved. Og det er jo den, jeg ligesom skulle anerkende og vende ved at vide, at jeg har lavet nogle ting, som der er fucking fede. Som der så hvorfor, ingen andre, der kan lave. Ja, så hvorfor fanden kan jeg ikke gøre det igen? Det kan jeg. Mm-hmm. Og så skulle jeg bruge hele vejen på at finde ud af, hvordan jeg kunne gøre det. Altså, og hvordan løste jeg det? Jeg fandt ud af, at min mindset var helt på den anden side, og så dykke ned og bruge, jeg ved ikke, hvor lang tid, ikke? Altså, og stå som min psykologen der siger, at Jeg søgte ind på konservatoriet, ikke? Hvilket er en fucking vild ting, ikke? Men jeg er meget ældre end alle de andre, der søger ind, ikke? Og jeg tænkte mig, jeg kan ikke sidde her i studiet selv, for jeg skal have noget hjælp og komme ind, og så alle lærerne, du ved, og jeg gik bare under til, fuck, var det tusind tak, fordi jeg må sidde her. Jeg har kun kæmpe store, meget større hits end lige nogensinde. Ja, præcis. Men må jeg ikke godt holde på lov? Og du ved, Og fint nok, og folk var rigtig gode at lære og sådan noget, men bare, og psykologen sådan siger til mig, altså det er jo din hjerne, der gør, at du ikke er lærer derude nu, hvilket er mange af dem, jeg har spillet sammen med, kommer ud og underviser. Mm. Det er jo, at du er elev, det er jo bare fordi, du har sagt, jeg skal fucking, og når det så er sagt, så er det en fucking god beslutning, og det hele er, du ved ikke, men fordi det er der, jeg har kunne få flippet. Mm. Men det siger bare noget om,
at det er ens selvværd og ens, altså, det er jo det er ikke nogen andre, der... Måske. Nej, det er ikke de andres skyld. Nej, det er det sgu ikke. Nej, jeg ved ikke, om det er mig, der mistolker det, men I lyder begge to til, at for eksempel Daniel, han har jo altid været enpersonsband i forhold til, at du har været solokarriere med Jyden og med dine karakterer. Alt, og det, du har lavet. Ja. Og du har næsten været det i forhold til, at du har haft en meget lille lukket gruppe. Ja. Så det der med at komme ud og læse igen og få en masse sådan... Det er meget med... Kan du lide det at være ude med have en klasse, sådan folk, man skal ud og ses hver dag, eller kan du bedre lide at være alene? Jeg tror, at det er et skift mellem begge ting, hvis man kan kombinere det. Fordi der er ingen tvivl om, det at sidde med alene med sine beslutninger er fucking svært. Altså, og det er det, der fucker en op. Fordi du, er det her godt? Ja, det for, synes jeg. Ja, for du kan ikke lide pingpongen med en eller anden. Så jeg vil til hver en tid anbefale, at man finder arbejder sammen med nogen. Ikke? Ja, altså, og nogle gange kan man være så heldig at finde en, som, hvor det bare virker i en lang periode. Ikke? Altså, men jeg tror også, at grunden til, at jeg ikke har fundet det, eller været så god til det, det er fordi, jeg har været... netop ikke har haft troen på mig selv i det. Så når jeg skulle møde nogle andre, så var det altid dem, der på en måde var federe end mig. Undskyld, at jeg er her. De var federe end mig. Ja. Fuck, sådan her. Og de var sådan der, hey, du er for vild, mand. Hvad sker der? Du er altså sådan, nå, altså det vidste jeg ikke. Fortæl mig mere. Og hvad fanden var det, der min veninde kaldte det sådan imposter syndrome? Ja, eller, ja, præcis. Ja. Det er det. Altså, det snakker vi meget om. Altså det der med, at man kan ikke høre... Ja, altså fordi jeg tænkte sådan, nu ved jeg godt, at jeg kan finde ud af nogle ting, altså, men det der med, at... man er bange for, at andre skal finde ud af, man ikke kan noget. Du er bange for det, ja. Ja, altså, ja, men du det tror skal ikke selv på, at du er god, så hvis de andre opdager, at jeg ikke er god i virkeligheden. Ja, det kan godt være det, men det er ikke sådan, jeg tænker, at du ved, altså, men jeg tænker bare, når jeg selv hører noget, så kan jeg ikke høre, at det er fucking sindssygt, altså... Hvilket at der er nogen der siger, ikke? Ja. Og så siger nej, det er da ikke. Nej, det skal da være bedre. Og så altså du det kan godt blive bedre. Ja. Men har du fundet den nu? Er du glad igen? Nej, altså i forhold til musik og troen på sig selv. Er det ikke det hedder Sidste Liv, gør nok der? Sidste Liv. Ja. Sidste Liv, det var det album som jeg så brugte på at finde ud af at det Det er den der. Ja. Vi har gået til det der. Fucking sejt. Ja, det var i løbet af det album da jeg lavede det, at det var ligesom Sidste Liv i forhold til, hvis ikke det var sjovt, eller hvis jeg ikke kunne finde den glæde i det og lave det, selvom det handler om nogle hårde ting, så var det ligesom done, ikke? Jeg hørte det meget, jeg godt lide det. Og dem, det sejt, dem lavede jeg så det lykkedes så på en måde, ikke? Ja. Men også bare for at sige, at det har bare fået en balance. Altså, hvor jeg er blevet bedre. Altså, jeg vågner stadigvæk om morgenen og tænker, fuck, du ved ikke. Men hvordan kan man så være i det? Altså, du er blevet bedre til at navigere i det. Meget måske. Bedre. Ja. Meget, meget bedre. Altså, og hvad hedder det? Jeg tror, det kan være, det er imposter syndrome. I virkeligheden, så er jeg bare fucking god. Og jeg kan bare præcis. Ingen problemer. Shit, mand. Men jeg tror da også, noget af det der med mig, noget, jeg synes har hjulpet, det er, at jeg har fundet ud af, når det går ikke væk. Ja. Altså. Ja. Det går ikke væk det her. Nej, Det er sådan her det er nu. Det er det nye. Men hvordan har jeg det? Ja. Med det. Jamen det er det. Ja. Og så hvis jeg ligesom kan fordi jeg har jo i lang tid troet at jeg skulle tilbage op og stå derop, hvor jeg stod for 5 år siden. Ja. Det var det jeg tænkte, det kan jeg ikke forstå hvorfor jeg ikke skal derop igen. Hvorfor er det ikke det er jo det. Det var der det var fedt, det er det jeg skal. Så nu er jeg ved at forstå at det skal jeg ikke. Ja, eller hele pointen er at det ikke skal være det der skal være. Det er det. Tænkes på. Fordi det kan jo godt være, at det sker jo. Ja. Det kan også være, at det ikke sker. Men at det ikke skal være, jeg skal beslutte, skal det ske, skal det ikke ske. Så det er sådan et helt andet sted, fokus skal være. Ja. Jeg har været vildt bange for at tage forkerte beslutninger. Ja. Og for at, hvis jeg nu gør det her, så bliver det ikke til, ikke til det der. Så skal det være det her. Jamen, så hader de mig, det synes jeg er grim. Okay, det skal ikke være, jeg skal være grineren jo. Så det er lige meget, hvordan du ser ud. Nå ja, det skal være det. Men det er jo præcis det, du sagde i forhold til, at målet i sig selv skal ikke være at stå deroppe. Det skal være et biprodukt af det du laver heroppe. Det skal være fuck det var grineren eller hvad det nu er. Jamen, det skal altså, være sådan, det der. Det er en virkelig sjovt. God podcast. Vi vil gerne have den live til Skanderborg eller et eller andet stil. Det er jo det skal og få det her hæder og det er noget. Det skal være et biprodukt af kernekompetencen. Fuldstændig. Og det tror jeg er en rigtig. Når man kan fortælle sig selv det, så tror jeg man kan komme rigtig langt, fordi så jeg forstår godt, at man savner det derop, men det er bare ikke nødt til at være målet, fordi så kommer man jo fandme aldrig nogen steder. Du er nødt til at arbejde for at komme derop.
Det vilde er, at jeg tror, at nogle gange er misundelig på mig selv. Back in the... Ja. Men det er jo et sygt tanke. Hvor jeg sidder og kigger på mig selv det og tænker... Det er så fedt. Fuck ham, det er stadig dig. Ja. Altså, det er der, men det kan jeg ikke... Jeg kan ikke... Men det er der er så mange det altså vi sidder her og tænker at vi er unikke, ikke? Altså ja, men der, den er der hele banden hos jo. Hele banden der. Ja. Men igen, det var bare det der fucking slag med at finde ud af at det var en selv der gør at jeg ikke kommer derhen igen, ja, eller et eller andet, fordi jeg tænker på at jeg vil derhen igen eller og sådan, og det, altså det var så hårdt at lige pludselig fat. Det er bare mig selv der sådan ødelægger det. Hej. Men igen, var det ligesom så vigtigt, fordi så startede hele processen at kunne vende, okay, nå, hvordan gør jeg så det, altså sådan, fordi så, og så alt det der bitterhed, der var også var på vej og sådan noget, ja, ikke? Det var sådan, når du nåede ikke at blive det? Ja, det er fint. Jeg havde lidt, ikke? Altså. Jeg har kørt en god periode med misundelse og jalousi, hvor jeg, altså, når mine venner, når der skete gode ting for dem, ja. Fuck dig, men, eller, men, ikke, men man kan jo godt... Det skal man også, altså, kan man ikke stå ved det? Kan man ikke være sådan? Jo, jeg kan altså, stå ved det. Jeg skrev jeg er fucking misundelig på dig, mand. Jeg skrev, prøv lige, jeg slukker lige for dig på Instagram. Jeg simpelthen, jeg kan ikke holde ud at se på det der. Ja, hvad gider du? Hvad mener du? Jamen, hold da kæft. Det der. Men så det er jo endnu værre at være der, hvor man sådan ikke tør at sige det. Ja, ja. Hvor man sådan her. I det mindste er anerkendelse i det der. Ja, ja, men det er selvfølgelig rigtigt. Men jeg får lidt sådan, kan I huske Scooby-Doo? Altså, tegnefilmen. Ja, ja. Hver gang i slutningen af afsnittet, så tog der altid en maske af ham der. Ja. Og der er sådan en meme, og der er sådan en meme nu, hvor at sådan, hvem er det, der har forpudret min karriere hele mit liv? Og så tager man masken af, og så er det en selv, der står der. Ja, jeg synes bare, den meme er så sjov. Apropos, du siger, men har du sådan, det der med, fordi det var en tydelig karakter af jyden der, ikke? Eller hvad? Eller var det dig? Jyden var en karakter, men 80% af folk, der elskede den og fulgte med, troede, at jeg var sådan, tror jeg. Ja, ja. På et tidspunkt i hvert fald. Ja. Men den, og den ligger også tæt op af, hvordan jeg kan være. Ja. Fordi jeg er en bunderøv. Jeg får give af. Ja. Jeg har haft en sænket Golf 3'er. Jeg synes, det var fedt. En hvad? En sænket Golf 3'er. Nå, altså, og du ved, røget rød Cecil og sådan noget. Ja. Jamen, jeg har tatovering over det hele. Jeg er en Brian. Så, men noget af det, jeg gjorde, det, altså mange af mine ting er bygget op på, at jeg er en karakter. Fordi så kan jeg sige, ja, men det er jo ikke mig, hvis de ikke kan lide det. Mm. Det er jo ikke mig, de ikke kan lide. Det er jo jyden eller hoffe til dels. Ja. Hoffe er også en skal, der performer. Ja. Ja. Så længe det ikke kan falde tilbage på Daniel, så er det fint. Ja. Men det begynder det at kunne rigtig meget nu her. Og det er egentlig meget befriende. Ja. At ture at være sig selv. Ja. Jeg, på nogle punkter har jeg endda været misundelig på mine karakterer, at de fik mere opmærksomhed, end jeg gjorde. For sådan, jamen, det er jo mig, der gør det. Og om det er jyden, der er fed. Og sådan, fuck dig, Daniel. Vi ligger med, hvad du har at sige. Bare hør, hvad jyden siger. Ja. Det var mærkeligt. Ja. Og skizofrent at være i. Ja. At man vil vildt gerne anerkendes, men tør ikke helt at stikke sit helt lavet hoved frem. Jeg kan godt lege. Nå, det gik godt fedt nok. Men så er jeg heller ikke bange for det. Jeg misbruger ham også. Jeg gør alt muligt fucked up med ham. Ja. For så kan jeg altid sige... Men det tror jeg var min ting, også svært at finde ud af, fordi at ligesom Jepper var det, jeg gjorde, ikke? Altså, som var en ikke en karakter fra starten af. Fordi jeg groede ind i, at var det ligesom, ikke? At jeg først på et tidspunkt skulle finde ud af, at det var en del af mig, ikke? Altså, Men det er det stadig? Ja, så... Eller er det to? Ja, men så nu så fandt jeg jo så ud af, at det var befriende, at jeg kunne stille mig ved siden af den, ligesom du fortæller det, ikke? Altså, at det er stadigvæk mig, men det er ligesom ikke kun af det, der er, ikke? Altså, at der er ligesom et eller andet... Der er en eller anden form for overhovedet på. Er der en, der bestemmer? Ja. Og det hjælper netop også i forhold til det der med, hvis man udgiver noget musik, som ingen time, som kun få kan lide. Hvordan går det med Sidste Liv? Altså rent kommercielt set går det ikke. Altså, nej, du ved, der er ikke nogen, også, der er ikke nogen, der... Det er nok, altså, fordi det er for godt. Det er alt for godt, ja. Jamen, det er et kunstnerprojekt, så sådan er det. jeg synes, det er rigtig godt. Jeg har lyttet til det. Jeg kan godt lide det. Jeg lytter meget til det. Ja. Og jeg kan godt høre nogle af historierne, og jeg tænker, yes, den er hård nok. Men det sjove er med det, at i virkeligheden har jeg også sat mig selv lidt ved siden af de følelser, da jeg lavede det nummer der. Eller da jeg lavede den EP. Ja, ja. Jeg har været inde i de der følelser, men det var ikke sådan, at jeg var i de følelser, mens jeg skrev det og sådan noget. Ikke? Okay. Og det var en fed ting, fordi så kan jeg ligesom gå ind i, trick ind i andre. Ligesom at skrive en bog om en periode. Ja. Ja.
Det tror jeg egentlig er rigtig godt at være ude af den, og så arbejde med den. Ja. Fordi jeg har engang kommet til at lave noget på TV2 Play, der handlede om, at jeg var, jeg havde krise og var ved at komme, skulle have styr på mit liv. Ja. Jeg har aldrig haft større krise, end imens jeg lavede det der. Ja. Hvor jeg sådan løg om, at altså, jeg gik til alkoholmøder og sådan noget, hvor jeg var helt fucked hele tiden. Mens vi lavede det. Hvor, nå, så du var slet ikke nået til det endnu? Nej, nej. Det var bare sådan, fordi jeg tænkte, okay, hvad kan jeg bruge lige nu, jeg har? Jeg kan bruge dårligdommen. Den vil jeg gerne fortælle om. Kan jeg komme i fjernsynet? Det vil jeg rigtig gerne. Det er det dummeste, jeg har lavet, tror jeg. Fordi at, der var jeg slet ikke nået at komme ud på den anden side af det. Og så lige se, at okay, det her kunne vi have brugt til noget. Det der, det er forfærdeligt. Det kommer ikke. Det skal du ikke. Men det har du så sagt nu. Det er fint. Men det er der ingen, der fucking ved noget om, eller det er folk, vi også lige glade med. Folk, de tænker ikke. Nej, det er rigtigt. Det er sejt. Men så går det jo meget godt nu. Du er skuespiller. Det skal jeg lige. Hvad er det for noget med det skuespil, der jeg ser? Ja. Der har hele tiden awards og Louise Hylland, mand. Så kører det. Ja, man, det. Hvad laver bare... I? Jamen, vi laver skuespil. Ej, jeg har trænet skuespil også meget i mange år nu. Og det er en fed hobby. Også det, der har gjort, at jeg har lært at kunne stille mig lidt ved siden af den der jæbber-ting. Og egentlig også se tingene fra forskellige sider. Ikke? Altså, men ja, så jeg tror sgu ikke, jeg tror ikke, jeg havde fundet musikken heller. Mm. Jeg tror, at den, jeg var stoppet, hvis ikke jeg havde trænet skuespil. Fordi det begyndte jeg at fokusere meget på i den periode, hvor jeg ikke kunne finde ud af at lave noget. Ikke? Altså, og så lige pludselig den vej tilbage til at kunne lave musik. Det er sejt. Men igen, der har jeg også bare virkelig fokus på at lave, træne det og alt, hvad der kommer. Hvor går man til skuespiltræning? Derhjemme? Jeg sidder bare og siger nogle replikker. Gå væk! Okay, rigtigt. Nej, jeg har taget alverdens kurser rundt omkring i hele Danmark. I New York har jeg taget kurser. Okay. Ja, ja. New York. Hello. My name is Jabber. I'm a big famous rap star. Okay. Back in the days. Kan vi acte en scene lige så? Hvor en impro scene? Ja, det kan vi godt. Okay, så forestil dig nu. Vi er i New York. Ja. Nej, jeg kan ikke tale. Lad os prøve. Okay, du er i New York. Yeah. Jeg er en kvinde. Taler vi dansk? Nej, engelsk. Okay. Jeg er en kvinde, der har du skal til casting som rolle, og din rolle er jæger. Okay. Men vi siger lige hej og sådan noget. Okay. Ja. Jeg har en lidt... min stemme er meget sådan her, som kvinde også. Hello, Mr. What's your name? Oh, you have to drink some Pepsi. My name is Jeppe. Det er det. All right, Jeppe, it's a German name. No, it's actually I'm from Denmark. Oh yes, in Germany. No, in Denmark. Okay. Do you know Denmark? Yes, yes, I know the whole of Germany, France, Europe. Would you like to have this chocolate? Okay, thank you. Yes. Here you go. Is there nuts in it? How come you're laughing at my voice? I saw before you were. Yes. Laughing. I have to be honest. It's because it's a weird voice. Det var fandme også en underlig ting. Jeg fortrød det lige med det samme. Du kan godt forstå, det er det værste, når man går ind i noget. Jeg var engang... man skal faktisk bruge sin angst. Men det er fordi, jeg fik angst over det engelske sprog. Jamen, det forstår jeg godt. Jeg har kigget den på Daniel, så jeg så dig ikke lige. Ej. Men lige da du tog den der stemme på, der ikke også, der så jeg Channing Tatum i 21 Jump Street, når han siger, my name is Jeff. Så der var jeg sådan, wow. Jeg hader at gå ind i noget, hvor det kommer til at være det forkerte ben først. Ja. Jeg var engang vipsavler i et kvarter i sådan en Brian Mørk show, hvor jeg snakkede sådan her. Det var fucking irriterende. Det var sgu da sjovt. Det var vildt sjovt. Ja. Hvad så nu, mand? Jepper, hvad skal der ske med dit liv? Eller nej, nu skal det være sådan, hvad så? Hvad har du gang i nu her? Så kommer der tur. Ja, jeg skal på turné marts og april. Mm. Hvorhenne? Med band. Band? Band. Spiller du selv i bandet? Eller nej. Rapper du den? Jeg rapper. Synger du? Og synger. Fedt. Og laver det vildeste show, hvor vi spiller gamle numre, nye numre og fejring af 2 årtiers... Rapperi. Fedt. Og tillykke med det. Det er mange års rapperi. Er det ikke 2 årtier? Jo. Cirka. Jo, fra 3 til 2. Jo.
10-20. Jo. Kæft, mand, hva'? Det så kan blev man. Vi lige... Spil, er det sådan en Phil Collins rapper-agtig noget? Ja. Fedt, jeg mand. Kunne godt, men... Sådan en Phil Collins rapper. Det er jo, han er jo trommeslager. Ja, det er sejt. Okay. Men jamen, det tror jeg nu ikke lige, at gøre egentlig der, men skal det, nej, det skal være meget større for. Altså. Det skal være stort. Så ja, jeg glæder mig til at komme ud og spille, og, og så skal jeg bare... og så skal jeg også lave en masse skuespil med fokus på at bare lave det, ikke at tænke på, hvad skal det blive til. Sejt. Agtigt. Og så... processen. Ja. Mm. Og så ud over det... så mixer jeg og mastererer for andre. Sejt. Hvad koster det for dig til at lave en master? 60.000. Ja. I timen. Satan, så er jeg ikke råd. Ej, det koster ikke... jeg skal studie i næste uge og lave en nummer til Jyden. Okay. Vi skal lave en fødselsdagssang. Fordi at... så var det godt, jeg lige sagde, at jeg også gjorde det. Så ja. Kan jeg lige give dig en... så kan jeg bare lige sende noget til dig. Ja, så kan vi lige... Vi skal lave en techno fødselsdagssang. Som Jyden er faktisk god nok. Han er jo, han ligger på Spotify. Jeg har fucking streamet, der er et nummer, der har streamet 2 millioner. Jyden er for vild, altså. Jyden er jo, det er jo, jeg tror ikke, det går, at I skal ikke bygge ham for meget op. Så tror Jyden jeg, at det stiger ham til hovedet. Prøv, okay. Prøv at spørge om Kedelig har streamet 200.000 i år. Så jeg har tjent 1.000 kroner. Oh man, man. What up? Men dem har jeg brugt på at få den mastereret, tror jeg. Ja. Plus minus meget. Nå, men det er fedt. Jeg kommer også med ud med ny musik. Hvornår? Jeg kommer ud med et nummer med min single, med Jepper. Mm. Op til turen? Ja, op til turen her indtil længe. Fedt. Og så kommer jeg også ud med et nummer med Hedegaard. Rasmus. Og Jepper. Har Rasmus stadigvæk det der flotte hår? Rasmus, yes. Han er god. Han er altså DJ. Han er min yndlings DJ. Ja. Rasmus, meget fucking Hedegaard. Ja. Fedt. Hell yeah. I er seje. Jeg glæder mig til at komme ud og se noget show. Ja, det, stort. Det skal I gøre, man. Måske til, hvis der mangler en til at lave kaffe eller et eller andet. Jeg er ikke bange for at lave kaffe. Bagger rapper. Jeg er ikke bange for det. Jeg har lige søgt et job i Legoland som sørøver til sommer. I sommerferien. Har du det? Mm-hmm. Fedt. Gå rundt derinde. Det er da fedt. Det synes jeg også. Så jeg er klar på det hele, du. Og, det er også. Jeg synes, det var en kæmpe fornøjelse at have dig med. Hvorfor en kamera kigger på os? Alle, det der, det er dit. Ja, og det, der, det er vores. Også, det der, det er mit. Ja. Jeg laver lige sådan et lag ekstra. Tak for... Okay, er du klar? Ja, ja. Okay, hvad er det? Okay, så lige. Tænk en gang, at jeg er... Hoffer podcast, ikke? Jo, det er Hoffer podcast. Nu er der en mulig... Skal jeg lige gå hen og frame dig? 100%. Jo, framer. Ja. Okay, er du klar? Nej, jeg framer. Jo. Hoffer podcast. 2015. Jepper har været i huset og snakket om liv... angst og tænker andre ting også. Woo! Det var god. Det var fucking god. Fordi man fucker op i forbrædder side. Det var det bedste. Og det bedste er... Må se. Det er det her. Det er Instagram. Hvad, drengen, kører vi stadigvæk? Nå, nej. Kører vi? Tak fordi du gør mig med. Vi har ikke snakket om noget... Vi har ikke... Altså, vi skal ikke snakke om noget nu. Jeg har ikke snakket om noget nu. Skal vi ikke starte igen? Jo, vi starter nu her. Og start. Okay. Lad os lige tage, ja. Ja. Nå, men du rapper i hvert fald. Ja, jeg er jo... Det er dig fra Uber og Jepper. Uber og Jepsen. Tror Jepper på UFO'er? Spørgsmålet er, UFO'er tror på Jepper? Okay. Jeg tror, vi tror på hinanden. Sejt. Men... ja, tak fordi jeg må komme. Tak fordi jeg kom. Men nu kommer det, fordi jeg føler, kender du det, når man har snakket om så hårde ting, ja. Så skal man lige apropos varme ned igen. Ja, så skal man snakke ned. Så vil man gerne lige... Jamen, det gør vi. Det gør vi også. Men det er fordi andre ikke lov til at lytte det. Jo, det er sjovt. Okay, men det kan vi godt. Sejt. Jeg synes, det er rigtig vigtigt med de her snakke. Det betyder meget for mig, kan jeg mærke. Og, fordi jeg synes, at... jeg synes, det er sejt at snakke om, fordi at... Alle har det lidt forfærdeligt. Ja. Mere eller mindre. Ja. Der er mange, når jeg sådan åbner lidt op, så finder jeg, at Jacob har det også forfærdeligt. Jeg har det forfærdeligt. Du har det forfærdeligt. Ja. Nogle andre har det forfærdeligt. Mange har det. Jeg tror, jeg hørte dig i Fuglendorfs podcast, hvor I snakkede om det der, og jeg har snakket med Daniel meget om det der med, at man får jo at vide, at man et kan alt, og du, der er ingen grænser i verden,
og to, at det gælder om at være glad og lykkelig hele tiden. Og det med lykke og glæde og succes, det er jo momentært i forhold til, at jeg synes, det er et kæmpe ansvar at leve op til at være lykkelig hele tiden. Fordi så, når du ikke føler dig lykkelig, ja, så føler du, du har svigtet og fejlet, og du gør noget forkert. Så jeg tror, det er vigtigt, at man, at det er okay at være, altså, det er jo ikke fordi, man har det helvedes til, men jo, men det er jo fordi, man har bygget sine forventninger alt for langt op til at starte med, føler jeg. Altså, ikke for at lyde som om, at vi alle sammen skal være depri, og vi ikke skal tale os selv op, men jeg tror, det er vigtigt ikke at putte det der pres på sig selv i forhold til, at du skal være glad hele tiden, du skal, det hele skal være fedt, at det også godt må gå bare sådan okay en gang imellem et eller andet sted. 100. Det er i hvert fald, jamen det mener jeg i hvert fald, I gik og snakkede om, og det synes jeg var en rigtig god ting, og hvad hedder det, ja, og altså den filosofi kan jeg, kører jeg i hvert fald ind på, at jeg synes det er vildt, når man får at vide, jamen du kan bare blive lige, hvad du har lyst til. Så er det, ja, bare det, din egen skyld, hvis du ikke bliver Elon Musk. Altså sådan. Ja, det er ligesom, du må skrive, ja, det er ligesom, ja, i skolen, når man, ja, får sådan en opgave. Du må skrive om lige, hvad du vil. Ja. Jeg kan faktisk godt lide begrænsninger. Jeg elsker begrænsninger. Inden for rammer. Udenfor. Jeg kan ikke lige klare det. Okay. Ja, jeg men, elsker jo begrænsninger. Ja. Uden for rammerne. Øj, man er også helt smasket nu, ikke? Altså. Jo, jo. Skal vi trække et kort på dig, eller hvad? Ja. Har du prøvet det? Nej, det vil jeg gerne. Jeg er blevet spirituel. Har I flere i dag? Ja, ja. Podcasts. Ja, Astrid Olsen, Ulla Essendrop. Wow. Kan du virkelig godt være... Ja, jeg har øvet mig. Det er sejt. Fordi at jeg får fed energi, og det er sejt, mand. Det er så fandme fedt. Så går jeg lige væk lidt. Ja. Mm. Så gør sådan... Og så er det fedt igen. Du skal blande dem her. Okay. Fortæl ham lige, hvorfor han skal blande dem. Jeg er blevet spirituel. Som klan. Laver du lige en uforhold? Eller hvad hedder den? Rune Klan blanding. Ja, så den. Ja, præcis. En klassisk. Jeg tog ærten for den, ikke? Ja, præcis. Har du lavet lige sådan, hvad hedder det, Jeppe blanding der? Ja, jeg lavede lige en børneblanding. Så griner han af den. Ja. Jeg forstår folk nu, der får en livskrise. Ja. Og på vej tilbage, så samler de noget op, og så bliver de selv coach eller terapeut. Ja. Jeg forstår det godt nu. Jeg forstår det Jeg også. Kan godt forstå det. Ja. Og jeg har blandt andet samlet op at blive lidt hekseagtig. Hvor jeg... Det er der mange, der gør, jo. Ja, ja. Fordi, har været, fordi lige pludselig, så kan, ja, jeg... Altså, så kan man sige om det, hvad man vil. Ja. Men nogle gange er det sgu meget hyggeligt, og så kan det bekræfte dig i nogle tanker og nogle ting. Så længe man ikke... flyver på en kost. Præcis. For det skal jeg ikke bede om, det der. Det skal jeg satme heller ikke, da. Det skal jeg ikke bede om. Nå. Hvis du lige gider at sprede dem ud. Yes. Lille også sådan en wuff. Yes. Wuff. Wuff. Nå. Mere wuff. Okay, mere wuff. Eller for, du kan også gøre sådan, okay, sådan, okay, sådan en mixer. Yes. Det er fedt, det her. Det, nu, se, nu, leger, nu, ja, kommer vi af med dårligdommen. Og så imens du sidder inde i dit hjerne. Er det flot? Tænker, der, ja, og så er der kortene, der taler til dig, så tager du det kort. Er det tarotkort? Nej, det er ikke tarot, men det skal jeg nok lære til næste gang. Det ligner tarotkort. Det her, det er nogle engleguide-kort. Fedt. Tarotkort har jeg ikke fået fat i endnu. Jeg skal nok få fat i det og lære det, så kommer jeg og lægger tarotkort på dig. Jeg kan mærke, altså det, jeg kan mærke, der er et kort, der, jamen, der er noget, der kalder. Ja. Der er noget, der kalder. Hørte du det? Det var et af de kort der. Okay. Hvad fanden var det så? Okay. Ja. Er der et af dem, der springer dig op i hovedet på dig? Ja, det kommer jeg. Ja. Uha, jeg vidste det. Hva? Jeg vidste det. Lige i midten, ikke? Jeg vidste det, det tror. Hvordan kan det være, at det var i midten? Nej, men det lå omvendt med den mørke farve. Du vender det bare om. Spirituelle. Er du klar? Du vender det bare. Du skal ikke være bange. Jeg holder vejret. Nej. Hvad siger den? Sorte pære. Fuck. Er det slut? Shit. Ja. I må gå ind og følge Jeppe på TikTok og på Instagram. Derinde står svaret. Fuck, man. På hvad kortet siger. Fuck, det er sygt. Det var meget god. Ja. Meget sjovt. Hvad står der? Hvad er det for en kort, du har fået? Vi går tilbage, hvor vi var. Ja. Okay. Mm-hmm. Der står ja. Gør der. Der står fucking ja. Bum. Der står ja. Det, du havde inde i hovedet, det du tænkte. Er det her noget, jeg skal? Er det rigtigt? Var det... Er det ikke sindssygt? Hvad var det, jeg tænkte? Det skal du... Skal du have pizza i aften? Ja! Yeah. Yeah.
Det var det, du tænkte. så nu læser jeg det for dig. Hvad betyder ja-kortet? Nå, okay, det har en betydning. Ja. Ja. Du kan ikke selv få det til at... Nej. Du må ikke selv bestemme. Nej. Okay. For det første, super flot kort, du har trukket. Tak skal du have. For det andet, dit budskab. Nu læser jeg det op. Mm-hmm. Ja. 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 Svaret er ja. Kom i gang. Gå fremad. Præster. Nyd. Hold dig ikke tilbage. Tiden er inde nu. Stig op. Flyv højt. Lys op. Udtryk dig selv. Oplev. Videregiv. Det står der ved ja-kortet. Udvidet budskab. Skal du også have. Dette kort har i den grad tommelfingeren opad. Hvis du træffer en beslutning, er svaret ja. Gå efter den. Det er nu tid til positivitet, fest og fremskridt. Englene opmuntrer dig til at lade lysene komme ind og nyde det. Alt dit hårde arbejde betaler sig nu. Alle bestræbelserne, projekter og muligheder, som ligger foran dig nu, får grønt lys. Hvis du har holdt dig tilbage indtil det rette tidspunkt, er det nu. Og du vil blive opmuntret til at tage det næste skridt. Du er klar til at tage afsted? Hvis du føler dig bange eller bekymret, er det okay. Inviter hjælpen ind. Englene er der for at vejlede dig og vil gerne være en del af din succes. Slap af og oplev den glæde, der udfolder sig for dig nu. Det er fandme en god inspirationstale til mig. Jeg var lige ved at begynde at græde. Altså gad jeg ikke alligevel, men det var ligesom... Det er fedt, du holder det tilbage. Ja. Det er vigtigt at holde det i sig. Ja. Ikke? Du er en stor dreng, jo. Du har holdt det inde. Det bedste du gør, det er at holde det inde. Ja. Det er til dig. Det er fandme... altså, det vil jeg sige, det passer. Det gør det mig. Jeg tror, hvis jeg tager den, nej. Prøv at vente lidt. Det havde den ikke passet. Prøv at tænke på et eller andet nu. Mix lidt rundt, og så tag et kort igen. Jamen, så passer den jo også. Nej, men det kommer jeg ikke til at læse op på. Men det kort, træk et eller andet. Laver vi testen? Jeg er ikke bange. Okay. Jeg synes, din energi er stadig kortene. Du kan bare lige tvære dem lidt ud, og så se om du kan finde et rigtigt, rigtig godt kort, der lige taler til dig nu. Og så har du én ting ind i hovedet nu, du tænker på, at du vil have svar på. Fuck, altså ikke op? Nej, det der nu, det er perfekt. Kan jeg tage? Det der er succesen. Det der, du har fået nu. Okay, det går, den, jeg går med. Det går godt. Du går herfra med et ja. Ja. Faktisk, den passer rigtig godt, den her. Ja, det gør den nemlig. Rigtig, rigtig godt. Mm-hmm. Hvad er der der? Bed og modtage. Mm-hmm. Bed og modtage. Ja. Bed. Det du beder om, det er det du får. Okay. Det du beder om, okay. Det er det du får. Mm. Bed. Så hvis du beder om noget, så er det du får. Det igen, man. Det er en udvidelse af jaen. Du er i gang med noget. Det sagde hun også i går. Præcis. Spørg for satan. Var det fedt? Er det ikke det? Jo, den der, den var god. Den var virkelig god. Den er rigtig fed, den der. Jaen. Ja, kortet er sindssygt at trække. Sindssygt. Der står ikke ja på dem alle sammen, jo. Det var fandme en god, det synes jeg. Hold op. Det er det ikke. Nej. Nå. Godt. Var det det? Ja, tak for det. Selv tak. Vi ses. Næste afsnit. Hvor du også er med, det er kun dig. Jeg har ikke lyst til at stoppe, vi skal have nogle bajer. Nå nej. Det er det værste, det er. Vi skal have nogle bajer, skal vi ikke? Eller nå nej. Nå nej, præcis. Nå nej, du må ikke det. Vi kan da godt prøve.